Ja, er der hul igennem? Yes, jo, der er Nå, hul igen. der er hul igennem, og lydkvaliteten er god nok. Også det, ja. Og så det er godt. Super, velkommen til lektion nummer 3, skal vi til. Og nok ikke nok måske den letteste aften. På sin vis, men det med rentes regning skal vi snakke om, og så let og let, det ved jeg ikke, om det er, det er nok nogen, der synes, det ikke er, men i hvert fald, så er det sådan, hvad skal man sige, noget, vi sådan har skudt ind i, altså få en lektion mere til det her, fordi ellers så bliver det lidt vanskeligt, hvad skal man sige, de næste, hvis ikke lige det her, det sidder i skabet, det her opgavesæt her. Og jeg tror, hvis jeg tror, det er godt, virkelig godt investeret, eller ja, det er også det investering, vi skal til jo. Men det er en god investering, og lige kigge, og så lige, altså lige have styr på de der grundlæggende elementer der, så gør livet meget, meget lettere. Så det vil vi prøve at kigge lidt på her i aften. Hele den mekanik, der sådan ligesom er bærende for, hvad skal man sige, for investeringsteorien og finansieringsteorien. Yes. Så det er planen. Vi skal prøve at løse det der opgavesæt. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har nogle spørgsmål, inden vi går i gang. Lad os lige prøve lige at, hvad hedder det, sådan lige prøve at sætte perspektivere det, sådan at vi lige er klar på, hvor vi er henne. Så lad mig lige starte lige med at gøre det, inden vi prøver at lige at kigge på de grundlæggende ting her. Jeg håber, man kan se noget. Jeg skulle gerne have min skriveblok her. Yes. Så altså, vi har jo kigget lidt, altså vi har kigget lidt på regnskabet, sådan at vi til husbehov kan læse et regnskab, og vi har set, der er noget, der selvfølgelig er meget vigtigt, ikke også, ikke? Det er, hvordan, altså, er der overskud i virksomheden, eller er der ikke overskud? Så det er selvfølgelig afgørende, når vi skal vurdere, hvordan vi klarer som direktør, hvor stort er overskuddet, ikke også, ikke? Så det må være, hvad hedder det, et vigtigt ting. Men vi har jo også, som vi også godt kan regne ud, det er jo ikke, hvis en lille håndværker, han tjener 100 kroner, og AP Møller tjener 100 kroner, der er ligesom om, der er en forskel, ikke? Så det er jo et relativt størrelse. Så mange gange, så siger vi også nogle gange også, ikke, jamen, overskud i forhold til hvad? Det er det, der egentlig er interessant. Og det er jo derfor, at vi har et nøgletal, der hedder afkastningsgraden, ikke? Fordi afkastningsgraden, den fortæller os noget om overskud i forhold til de aktiver, til den kapital, vi har bundet op i virksomheden. Meget, meget vigtigt nøgletal. Også egenkapitalsforrentning er også vigtigt, men det tager ikke ligesom hensyn til den risiko, vi måske kunne proppe ind i virksomheden, hvis vi tager bare egenkapitalens forrentning. Fordi vi kan egentlig køre rundt med et meget, meget lille egenkapital, have et meget, meget stort overskud, fordi vi er gearet, og det har vi også snakket en lille smule om. Så der er forskellige nøgletal at læse virksomheden på, og måle os selv som direktører eller ledere, hvordan klarer vi os egentlig? Nogle gange kan det være svært. Selvfølgelig er det vigtigt at have overskud, selvfølgelig er det vigtigt at have en god afkastningsgrad. Det er også vigtigt at måle os i forhold til de andre, eller de nærvel, til markedet, som vi nogle gange kalder det generelt. Og det er det, der også er godt ved afkastningsgraden, for vi kan se, hvordan vi i vores business er i stand til at få vores, hvad hedder det, vores kapital, vores aktiver forrentet. Men der er en ting, den ikke tager hensyn til, den her afkastningsgrad. Hvad er det? Kan man godt sige, at hvis man har 10%, er det så altid bedre end 7%? Hvad er det, som det ikke umiddelbart tager hensyn til afkastningsgraden? Har Tobias et forslag? Nej, han har hoppet fra igen. Hvad er det, afkastningsgraden ikke er? Tager hensyn til, hvis vi har en virksomhed her, den hedder A, og den anden hedder B, og den ene får et afkastning på 10% af sin kapital, og den anden får kun 7% af sin kapital. Men hvad så? Er det nødvendigvis, hvad er det, afkastningsgraden ikke tager hensyn til, tror jeg?
Nogle forslag? Der er mange ting, vi skal holde styr på, jo. Hvis vi nu tog et, hvad siger vi her? Her har vi en virksomhed som Tesla, og her har vi Carlsberg. De har en noget lavere afkastningsgrad i Carlsberg, de har i Tesla. Hvad synes vi om det? Er det fordi Tesla, de er så dygtigere? Hvad for en vil de investere i, hvis det er? Ingen forslag. Altså, jeg tror, der er en ting, som man jo skal huske på i alt det her, og det er, at det er to helt forskellige virksomheder, og derfor skal vi huske, at afkastningsgraden, som jeg kan have heroppe, den også afhænger her af risikoen, der er i branchen, og det er derfor, vi har den her nogle gange, som jeg har lige været i en tur i Berlin sammen med folk med finansieringsbaggrund og sådan nogle ting, og det er jo noget, de går meget op i det der, og det er da den her klare sammenhæng her, hvis man kigger på det. Man kan ikke umiddelbart, selvom det er godt at have en god afkastningsgrad, alt andet lige er det godt at have en god afkastningsgrad. Så man selvfølgelig, hvis man ligger herude på risikostien her, ja, så vil man selvfølgelig ligge her, alt andet lige. Men det er svært at sammenligne en virksomhed, der ligger her, hvis det var Tesla, som nok har en meget større risiko. I hvert fald, det går meget mere op, og det går ned i sådan en selskab, end det måske med Carlsberg, som ligger herover et eller andet sted måske. Man kan ikke umiddelbart bare sige, at 10% er godt, eller at 4% ikke er så godt. Altså det er lidt ligesom om at sige, ikke også, ikke? Altså, hvordan klarer vi os egentlig? Jamen det er igen en relativ størrelse i forhold til alt det andet. Selvfølgelig vil vi skal tjene nogle penge. Meget, meget, meget vigtigt. Vi skal have en rigtig, rigtig god afkastningsgrad. Det er rigtig, rigtig vigtigt for os som direktører. Men vi skal også have, hvad hedder det, vi er også nødt til, når vi skal se på afkastningskravene, vi er også nødt til at kigge på vores risiko. Og overskud, når vi bare kigger på den, så er vi altså nødt til at kigge på vores størrelse. Har vi overskud nok i forhold til vores størrelse? Afkastningsgrad, hvordan er den i forhold til vores risiko? Så, og der er jo andre ting, vi kan tage ind i virksomheden også, fordi netop det, vi kalder for soliditeten eller gearingen i virksomheden, ikke, som vi også har snakket lidt om. Så sidste gang, når vi sådan kigger, altså det er jo også det, har vi virkelig voldsom gearing ind i vores selskab, ikke også, ikke? Jamen, så er det jo ikke sikkert nødvendigvis, at det tager afkastningsgraden delvis højde for, men i hvert fald egenkapitalforretningen tager ikke højde for det. Så der skal man lige kigge lidt på, hvordan det helt generelt, hvor meget man er pumpet med, hvad hedder det, som virksomhed med pumpet med egen med fremmedkapital. Der er også en anden ting, som vi også lige kiggede på sidste gang, som også er meget, meget vigtigt. Altså, vi så lidt på budgetter sidste gang, og så vi lidt på likviditetsstrømme. Og det er jo fordi, man også nogle gange taler om et frit cashflow i alt det her, hvad der måske. Nu sad vi og diskuterede det lidt her i Berlin, og det er noget af de der finansieringsfolk, de går meget op i. Der kan man sige her på HD, der er vi mere, vi har tænkehatten på set fra hvad hedder det, virksomhedens synspunkt, og så, hvad hedder, kan man sige, fra investorernes synspunkt, der måske skal investere deres penge i virksomheden, de er måske meget, meget mere interesserede i det der tal, end vi er. Men det er jo det, vi så på det der med likviditetsstrømme i virksomheden, eller likviditeten i virksomheden, pengestrømsanalysen. Og det er jo fordi, at det her frie cashflow, altså det er en, hvornår går man for lidt dybest set? Jamen det er man, når man ikke har mere flere penge i kassen. Hvornår kan man få udbytte som aktionær? Ja, det afhænger af, hvor mange penge der er i kassen. Det er det, der virkelig betyder noget. Og der så vi jo lidt på, at for eksempel hvis man har bundet flere penge på varelager, så er de penge jo ikke længere til rådighed til at kunne udbetale i for eksempel udbytte her til aktionærerne. Og udbytte, det er jo det, man kan sige, at det er jo det. Det er jo i virkeligheden ikke så meget overskud. Ja, overskud har en betydning for det frie cashflow, altså for likviditetsstrømmen i virksomheden. Men som vi også så på lidt sidste gang, hvis I tog par af de der opgaver der, jamen så kunne I også se, ikke også, ikke? Jamen, det kan også være, at vi har bundet flere penge op i debitor for eksempel. Det kan også være, at vores kreditor, de går ned. Altså, alt det kan påvirke vores frie cashflow. Det er sådan set ikke noget med overskud at gøre.
Men overskuddet, det frie cashflow, det er et centralt begreb for sådan folk, der kigger på investeringer, fordi det er jo i sidste ende det, som gør, at der er nogen likviditet i virksomheden, der man kan give penge ud af. Hvis pengene er bundet i en bil, jamen, så kan vi jo ikke betale den til udbytte til aktionærerne. Så hvis de gerne vil have et udbytte eller dividender, ja, så er det vigtigt, at vi har et free cash flow. Og som ledere, ja, hvis vi gerne vil give noget til vores aktionærer, ja, så skal vi have et free cash flow. Men det er også det free cash flow, der betyder noget for, hvad kan vi også bruge det til? Ja, vi kan bruge det til at skabe vækst i virksomheden, altså lave nye investeringer i virksomheden. Det kunne vi gøre. Eller vi kan måske betale gæld af. Sådan her. Og der kan man jo synes, hvad pokker skal man egentlig gøre, ikke også, ikke? Altså, her i virksomheden, skal man sætte pengene ind til vækst, eller skal vi betale dem til aktionærerne, eller skal vi betale vores gæld? Er der nogen, der har et bud på, hvordan vi lige gør det, hvis I har ansvar for virksomheden her, og I har, hvad skal vi sige, I har 100 millioner. Hvordan vil vi lige fordele pengene der, faktisk? Hvordan vil I gøre det? Har I tænkt over det? Må jeg sige noget? Ja, endelig. Endelig. Jeg vil meget gerne have nogen, der siger noget. Altså, det for virksomheden, det er nok bedre at investere, så den kan vokse. Men det er afhængigt, hvilke aftaler virksomheden er bundet med. Hvis det har nogle forpligtelser over for altså, dem, de forventer for udbytte, eller har noget gæld, som skal betales. Så, altså, det skulle være noget i balance, men det er altid godt at reinvestere har overskud, så man kan få noget vækst og således bedre resultat, forhåbentlig. Ja, det er rigtigt, at man jo selvfølgelig gerne have noget, det er da smart nok at have noget vækst, men hvad hvis der nu ikke er rigtigt nogen, hvis det nu er nogle dårlige investeringsprojekter, du har nogle, det er også det, vi skal se på også næste gang, og derfor hænger alle de her ting jo smukt sammen i virkeligheden i faget her. Man kan bare, det kan være lidt svært at lige overblikket, men jeg tænker bare på, hvad mener du med vækst? Altså hvad hvis det nu er vækst? Altså det kan da godt være, at vi har noget, en virksomhed her nede på hjørnet her. Hvad vil det objektive krav være for dig, Evangel? Nu kan jeg ikke sige, hvad du hedder. Even, jeg hedder Ev. Evgenia. Evangel, ja. Hvad er kravet objektivt set? Altså hvis nu siger, at du kan lave et projekt her til 3%, for eksempel, som måske kan give et afkast på 3%, vil det være godt nok? Det kommer på, hvor meget jeg altså, hvis jeg skal investere alle 100 Hvad millioner alle i 100 at millioner få er? vækst Vil for du? 3. Hvad for noget? Det kommer på, altså 3% og 100 millioner bliver mindre, så overskud. Ja, det er da fint nok, men er det smart? Altså Nej, hvis det kom på, hvor meget, altså, hvor meget det er, hvis jeg låner et andet sted, var så Ja, der hvad hvis nu lånet det er 15%. 5%? Hvad så? Så er det nok billigere at have sin egen penge i investeringen. Ja, så er det en dum idé. Så er det da dumt at investere i noget, der kun giver 3%, hvis du kan betale dit lån af på 5%. Er det ikke korrekt? Er det Nej, det er jo? omvendt. Ja. Men Altså, hvad hvis nu det er sådan, at generelt er det sådan, at du kan ikke finde noget her. Vi skylder ikke rigtig. Vi har noget 5% her med lån her. Vi har ikke rigtig nogen nye vækstmuligheder her. Men det kan jo godt være, at jeg som aktionær, hvis jeg får pengene ud som aktionær eller som ejer i selskabet, se det. Ja, så kan jeg generelt måske forrente mine penge på, lad os sige, jeg kunne sætte pengene ind på med 10%. Hvem burde så have pengene her, hvis det handler om at skabe værdi for andre? Altså virksomheden, hvis det skaber, man skal jo skabe, hvem er virksomheden? Virksomheden, det er mig. Jeg ejer virksomheden. Men hvis jeg nu har nogle alternative projekter, jeg skal få ud i udbytte her til 10%, hvem skal så have de 100 millioner? Teoretisk set er det mig, der skal have det. Så skal man gå ud i udbytte. Det er afgørende. Hvad skal vi bruge pengene til? Hvis ikke man har nogle gode investeringsprojekter, så bør man betale dem ud som udbytter til. Man skal som minimum, som vi skal se i næste gang,
skal man have investeringsprojekter, der som minimum kan give det, vi kalder for kalkulationsrenten i selskabet. Og alt afhænger af den kalkulationsrente. I princippet bør den rente være lige med den rente, som er lige med den rente. Sagt på en lidt anden måde, man bør ikke søsætte projekter, som ikke har en tilstrækkelig kalkulationsrente. Og den afhænger igen af, hvor stor er den kalkulationsrente? Ja, det afhænger af, hvad investoren ellers kan få, hvad vi ellers kan placere pengene til, og endelig, hvor meget gæld har vi i virksomheden. Det kan være, at vi har noget meget dyr gæld, en dyr kassekredit, jamen så er det smart at betale gæld af. Men har vi noget meget, meget billig gæld, jamen så kan det være meget smart at handle ind. Og det er også, det er lidt mere avanceret, det er noget, man kalder skatteskjold. Der kan også være nogle skattemæssige fordele i at have noget lille smule gæld. Det er faktisk lidt dumt at have lidt gæld. Det er mange gange, hvor man kan låne relativt billigt og måske skabe vækst på den måde der, og skabe på længere sigt værdier for aktionærerne. Dybest set bør der teoretisk set eksistere det, vi kalder for en R, altså en kalkulationsrente. Og det er derfor, at det er så vigtigt her, som det vi skal snakke om nu, omkring her rentes regning her, som vi skal betragte som et skridt til alle de her ting. Men hvis I tænker over det, så hænger verden logisk sammen, at der er mange, mange virksomheder derude, der ikke tager hensyn til de her ting der. De skal i hvert fald ikke betale udbytte til aktionærerne. De vil hellere bruge pengene til alt muligt andet. Det kan være, de har nogle spændende, spændende virksomhedsfusioner i pipeline og sådan noget. Jeg er personligt ikke så vild med sådan noget, med sådan noget der. Det holder mig generelt lidt væk fra det, fordi jeg kan godt lide virksomheder, der betaler noget udbytte, ligesom Warren Buffett, han siger jeg også. Det er dejligt, fordi det er ligesom om, at det viser, at de tænker over tingene. Men altså, det kan ikke altid sige, at det nødvendigvis er sådan. Det kan også være, fordi man ikke har nogle gode investeringsprojekter, ikke? Også ikke, altså sådan nogle meget kedelige virksomheder der, det gør, at de næsten ikke har nogle investeringsprojekter. Jamen så kan de enten betale gæld af, eller så kan de betale det hele af som udbytte. Det er lidt forskelligt, hvordan virksomheder gør det. Kommer an på, hvad for en branche de er. Tesla betaler faktisk ikke noget udbytte. Novo Nordisk, de betaler meget lille udbytte, men det er så, fordi de bruger alle pengene på vækst, ikke også? De har ikke ret meget gæld, men alle de penge, de tjener, de går næsten til vækst. Og det kan også godt være smart. Sidste gang, de havde faktisk en afkastningsgrad på næsten 32%. Så det tyder på, at hvis de har en afkastningsgrad, der er så enormt høj, så kan man jo kraft dem, mand. Så er det jo også smart nok at lade dem bare putte pengene ind i de der projekter. Det giver jo virkelig værdi for aktionærerne. Og det er jo det, som også det hele her, det handler om, at den professionelle leder, han skaber værdi for ejerne. Og det er jo aktionærerne. Ejerne. Yes. Og det er jo det, som det hele handler om. Hvordan skal vi skabe værdi for ejerne? Som professionelle ledere. Ja. Giver det nogen mening? Jeg påstår altså, at der er en R for alle virksomheder. Den kan man estimere. Den er lidt, nogle gange lidt svær at finde. Hvordan finder man R? Lidt forskellige af dem. Hvad er det for et selskab, vi er i, hvad hedder det? Altså, hvad er det for en branche, vi er i, så kan R være noget højere. R er altså højere for selskaber, der er meget risikofyldte, for eksempel. Så vil kalkulationsrenten være højere, mens gamle, veletablerede virksomheder uden meget gæld, de vil ofte have en lav R. Men noget i den retning, vi taler om den her kalkulationsrente. Så man kan også sige sammenhæng mellem kalkulationsrenten, og det er derfor, vi skal til at snakke om nu, og løse nogle opgaver med, det i det perspektiv her, I skal se tingene. Det vil altså sige her, at vi har kalkulationsrenten her, og vi har risikoen her, og igen her har vi altså, det vil altså sige, den her afkast, kravet til afkast, det kan man simpelthen gå ud og estimere faktisk. Professionelle, de går ud og estimerer det her for de enkelte virksomheder. Igen her vil gerne have en meget høj forrentning af vores penge uden en ret stor risiko. Det er det, vi alle sammen går rundt og leder efter. Så hvis virksomhedsdirektør, han kan finde nogle projekter, der har en meget høj meget, meget høj intern rente, for eksempel her, jamen det vil være rigtig godt, hvis man kan finde nogle investeringsprojekter der ligger med det, vi kalder en høj intern rente. Alt det der, det skal vi snakke om også næste gang, så det vil vi vente med der til det. Men det er bare det sådan, at det er meget vigtigt, at man ligesom forstår det store overblik her, at tingene er ikke bare sådan helt tilfældige.
Der er en simpelthen en klar sammenhæng mellem alle de her ting. Det hele hænger sammen, når vi lægger budgetter og så videre. Det hele det bindes sammen af den her R-kalkulationsrente her, at vi hele tiden skal tilfredsstille eller have tilfredsstillende afkast af vores kapital i virksomheden. Ja. Yes. Lad os prøve at kigge på nogle af de her opgaver, så kan I jo også lige selv, og jeg har lagt de vejledende op, men lad os prøve at kigge på mekanikken i alt det der, som er i omkring, hvad hedder det? Så det hele synes at afhænge af sådan en rente, eller kalkulationsrente. Nu kalder vi det bare lige rente for det næste her. Vi kan få en rente af vores penge. Jeg kan putte penge i aktier. Jeg kan også være en forsigtig Peter. Jeg tror, jeg kan putte ind i virksomheder. Jeg putter dem ind i obligationer. Og det kan være endnu mere forsigtigt, så jeg putter dem ind på en bunden opsparing i banken, eller sådan 12 måneders opsigelse. Eller sådan noget. Det vil sige, at egentlig bare det, jeg egentlig bare gør, det er, at jeg bevæger mig længere og længere og længere ned af den her sti her. Og så, jeg tør simpelthen ikke at tage noget risiko. Jamen, i princippet her, så kan jeg måske putte pengene ind her til, hvad skal vi sige, hvad kan du få ind i øjeblikket, en halv til en hel procent, så tager jeg ikke nogen risiko. Det er fair nok, det gør man jo sådan set ikke. Gør man bare alligevel, det er mange, der tror, man ikke gør, men det gør man i virkeligheden, for der kan jo komme noget af inflation, som smadrer ens likvider rent faktisk. Så ville pengene stå bedre i guld, hvis det var. Men så det er ikke engang det er sikkert. Der er ikke rigtig noget, der er helt sikkert. Men princippet er det sådan, at den her sammenhæng her eksisterer, ikke også, ikke? Og så må man jo ligesom vælge, altså en høj rente, typisk får jeg også højere risiko, lav risiko, så får jeg næsten ingen rente. What's best? Se, det er jo afgørende, hvordan man kan forrente pengene som virksomhed, og hvad det man skal sigte efter. Men den afgørende element i alt det der, det er det, I måske har set i gymnasiet, det vi kalder for en eksponentiel funktion. Det ser sådan her ud, og den står på matematisk på den her måde her. Vi skriver den lidt om, eller A står også nogle gange for 1 plus vækstraten. Det forklarer os det her på filmen, så jeg gør det lige hurtigt. Det vil sige, at vi har vækstraten her. Og det er jo bare en matematisk eksponentiel funktion, så den kan bruges til alt muligt. Men bruger den jo selvfølgelig her primært her omkring penge. Og derfor kan vi omskrive den her til den her funktion. Jeg kan lige prøve at sige sådan her, at hvis vi har det matematisk, og vi tager bare, altså bare to den, så vi har x her, og vi har y her på aksen, så kommer den altså til at se sådan her ud, hvor vi så har b, der vi har skæringspunktet her. Sådan der. Hvorfor er x, hvis x er 0, a i 0, det hvad er det? Hvad giver det? Noget opløst i 0. 0, det giver 1, det er korrekt. Derfor står der b gange 1, og derfor er det her bare b. Ja. Det skal jeg nok lige forklare os lige hurtigt, men hvis vi lige prøver at oversætte det her til det her i stedet for, så vi skriver kn, kapitalen til tidspunkt n, k0, kapitalen til tidspunkt 0, og i stedet for n, og så skriver vi nogle gange 1 plus r opløftet i n'te i stedet for. Så hvis vi lige kigger på de to her, som I kender fra formålet for gymnasiet, så bruger vi altså den her i vores hvad hedder det, investerings- og finansieringsteori, så er det den her omskrivning, vi rent faktisk bruger. Og I kan se, at den der 1 plus r, den har vi altså bare, den skriver vi altså ud hernede, så vi har 1 plus renten, og her har vi k0 her, som vi har her, det vil sige det, vi starter ud med. Ja, og det er jo, hvad hedder det, ikke så underligt endda, hvis vi også kigger på den første opgave her, men lad mig lige prøve at vise jer her, hvordan altså hvordan det meget hurtigt fungerer, fordi for at snakke lidt om, bare lige ganske kort, hvor vigtigt det er med den her R, hvor magtfuld den er. Vi sad også og lege med det, hvad hedder det, hernede i Berlin,
Og jeg mener, at det var en Niels, der sagde, at for 50 år siden, der blev han tilbudt at købe et hus for, jeg tror, det var det 70.000 eller et eller andet. Og det var ærgerligt, fordi at nu kunne han sælge huset for 25 millioner. Og som vi skal se, er det helt fantastisk. Det virker jo helt sindssygt, ikke? 50 år siden, ikke? Men når vi skal prøve at kigge på formlen der, så regner jeg også lige ud for ham der. Selv en så garvet en fyr, hvad hedder det, der har næsten 30 års en, hvad hedder det, 30 års erfaring med de her ting her, at han undervurderer dramatisk, hvor meget den her betyder. Det kan vi jo prøve at se, om vi kan regne ud lidt senere, men det er bare for at vise, at det her, det betyder alt, alfa og omega. Og hvis I hører på sådan en som Warren Buffett, hvis I kender ham, han er jo sådan en legend på investeringsfronten, så er det jo det her, han virkelig forstår, den her er. Prøv at se ganske, ganske kort. Lad mig lige prøve at tage en GeoGebra op. Og lad os prøve at se, vi kan prøve at sammenligne to matematiske funktioner her. En, hvor vi har 100, eller vi kan tage ja, 100 kroner, hvor vi kan så bare prøve at se, hvad der sker, hvis vi skriver 1 plus r opløftet her i xd eller n, eller hvad vi vil kalde det. Det er så tiden, vi har her. Så skal jeg lige sige her, n, det står altid for terminer i vores terminologi. Og det der, det er altid renten er, det er altid renten per termin. Per termin. Men termin kan godt være 4 gange om året, så er det bare 4 gange renten om året. Det kan også være renten, typisk vil det være per år, ikke også? Man vil kigge det, så vil sige, at inden det er så år, vi har her, og er renten per år. Og det kan vi bare lige starte med, for det gør det mere simpelt, men det er ikke fordi, den er stor forskel. Men det vil sige her, K0, det er så det, jeg starter med, det beløb, jeg starter med. Og så kan vi se her, hvorfra det kommer. Så lad os lige prøve at kigge på det hurtigt. Og så kan vi lave den første opgave bagefter. Men bare sådan, I kan se ideen i alt det her, hvor vigtigt det er. Det kan man næsten ikke undervurdere. Eller overvurdere hedder det. Ikke undervurdere, men overvurdere. Nu skal jeg lige se GeoGebra, vi har her. Yes. Så her har vi, lad os, jeg bruger bare lige GeoGebra her, fordi den er meget god til lige sådan at illustrere i. Så jeg skriver bare lige, jeg har 100 kroner, så jeg kan bare skrive Y er lige med. Det er jo Y-aksen, vi har her, og hvad KN, vi har her. Og så har jeg 100 kroner gange 1 punktum, hvad skal vi sige, jeg kan få 3% i rente på en opsparingskonto. Sådan der. Og så skulle den meget gerne komme her. Min maskine er lidt langsom. Det var den der. Og jeg kan ikke se den, men det er fordi, den starter ved 100 her. Jeg skal lige have lidt massage her. Sådan der. Så kan jeg lige trække den lidt ned. Der kan vi se den der. Så her har jeg 100 kroner. Og nu kan jeg simpelthen måle her på, så kan jeg se, hvor mange penge har jeg efter 9 år. Så kan vi bare kigge herover. Hvor mange penge har jeg efter 18 år, så kan vi kigge herover. Og der kan I se her, hvor vigtigt. I kan se, den har den der buede form. Og hvis jeg scroller endnu mere ud her, så kan man godt se, hvorfor at man altså godt kan blive meget, meget, meget rig, hvis man bare kunne leve i 200 år her. Kan I se det? Sådan der. Selv med 3% i rente her, så kan man blive meget rig. Jeg kan næsten ikke engang komme derop. Jeg skal til at, og så kan vi se her, at hvis vi har 200 her, sådan der, så kan vi se grafisk her, hvor meget det er. Det er pludselig 35.000 kroner, som de 100 kroner er vokset til. Så det er meget voldsomt, det her, den her eksponentiel vækst. Det er også derfor, Einstein han kalder det her for den vigtigste eller mest magtfulde lov i universet. Den her vækstrate, som pludselig kommer op her selv med. Nu kan man sige, jamen jeg lever jo ikke 300 år, Jan. Det er jo ikke, det er jo bare rent sådan teori. Jeg lever jo måske, det er måske, jeg skal kun pensioneres om 40 år. Okay? Så kan vi tage 100 kroner her, og så kan vi prøve at sætte pengene ind til, hvad skal vi sige, hvad for afkast kan vi få nu på et aktiemarked her. Det er sådan noget, min søn, han går meget op i, fordi den har han sgu lige luret, den der, så jeg skal bare putte nogle penge ind i value investment, og så skal jeg bare ligge og vente og vente og vente, fordi hvorfor? Prøv at se her, 3% for den forsigtige, kan man komme ind i 8% ved at være en lille smule fix her, og tage en lille smule risiko, så kan man måske godt fornemme, hvorfor min søn der måske har lidt af en pointe,
Fordi vi kan se her, når jeg sådan ligesom trækker ned, så ser det ud, som den anden står stille her med 3%. Og her har vi den røde streg her. Så når han skal på pension her om 30-40 år, eller 40, det er, hvad gammel er han? Nu er han jo 25 snart. Så om 40 år måske, eller mere, ja, så kan vi se her, at de 100 kroner, de er 30, de er vokset, de er vokset 30 gange. Og hernede kan vi se her, at de 100 kroner, de kun er vokset måske 3 gange, eller sådan noget, til forskel. Så det gør en kæmpe forskel, kan jeg se. Kæmpe forskel. Så sådan er det. Og man kan jo altid få computeren her, selvfølgelig, når I har den matematiske funktion heroppe her, 1,08, så kan I jo altid bare, man kan altid trykke ind her, I kan se G af X her, så kan man bare skrive G af. Vi kan jo se præcis her, hvor mange penge man har her, hvis man gerne lige vil regne det ud. Efter 40 år kan vi se 21.072, så det kan vi se her, at så får man maskinen til lige at skrive helt præcis, hvor det der beløb der, det er. Yes. Så, så sådan kan man bruge det. Yes. Nogle spørgsmål? Kan man se pointen her? Forskning på aktier og obligationer. Men er det ikke rigtigt, at når man tænker på langsigtet investering, man skal også tænke på risici i form af inflation Det er og klart. Det er klart. Det er lige præcis det, jeg siger, at det er, at der er ikke noget, du kan, der er ingen, there's no free lunch i den her verden. Det er, at hvis du vil have et højere afkast, må du også nok acceptere højere risiko. Yes. Det er det. Men det er typisk sådan, at de her, en obligation har lavere risiko, aktier har større risiko, så det er trade-off. Det er klart, nu er jeg kommet op i alderen, ikke også, ikke? Så det jeg selvfølgelig gør her, det er, nu nærmer jeg mig jo med hastige skridt pensionsalderen. Der er lidt tid til nu, men på et eller andet tidspunkt, om nogle år, og det er klart, nu begynder jeg sådan ligesom at tage min risiko off the board, altså, hvad hedder det, jeg har allerede sagt til mit pensionsselskab, jeg gider ikke have ret meget risiko ind, fordi det betyder ikke, at jeg vil hellere have mindre risiko og være mere sikker, ja. Fordi jeg har ikke så lang tid til at vente, ikke også, ikke? Og derfor, det er jo det med aktier, det kan gå op, det kan gå ned, så går det ned, ikke også, ikke? Så det er jo rigtig træls, hvis det går ned, når jeg lige skal til at pensioneres. Det har jeg ikke lige så meget lyst til. Så sådan er det. Man kan sige, at i den reelle verden her, og lad os lige prøve at kigge på, i den reelle verden, hvor vi nu lever i, sådan, jeg skal lige se, om jeg lige har min maskine her, det burde jeg have. Sådan her. I den, altså den reelle verden, vi lever i, så går det jo ikke sådan på den måde her, sådan matematisk. Det kan det godt gøre, hvis du har en obligation, så går det altså sådan her. Mens at hvis du vil leve på aktiemarkedet, tager de 100 kroner op, jamen, så kan det være, det går sådan her ned, så går det sådan her op, så går det sådan her ned, ikke? Så går det sådan her op, og så går det sådan op, ikke? Og så ender man op, teoretisk set, forhåbentlig med noget større afkast. Men man kan sagtens risikere, altså at man kommer ind i sådan en periode her, det synes jeg ikke rigtig, jeg har lyst til. Hvor jeg får et dårligt afkast. Så vil jeg hellere have være sikker. Men, og det vil også være uansvarligt, ikke at være det. Men generelt på lang sigt, hvis man er ung, så kan det godt være klart at lægge sig på det her, hvor det går lidt mere op og ned. Det vil normalt i hvert fald se sådan her ud. Det kan jeg jo ikke garantere. Sådan har det bare plejet det bare at være. Ja. Nå, bortset fra det, men der kan vi se effekten af rentes rente. Og hvorfor er det egentlig sådan? Ja, vi kan prøve at se her på den første opgave her. Der har vi, at det er Knud, der sætter 100 kroner ind på en bankbog. Der kan vi også lige få en fornemmelse af det her rentes renteeffekten her. Hvor mange, han sætter 100 kroner ind, og det er så per termin eller per år, ikke? Som jeg bare har valgt her. Og der kan vi jo se, hvor mange penge har han så næste år. Ja, så får han jo 2% i rente, og så har han ultimo 102 kroner her. Hvor mange, så har han jo 102 kroner til at starte med den første her. Det er så 31. 12. han har her. Sådan her. Hvor mange penge har han så, Ultimo, her? Så har han, ja, 104,04. Ja, 104,04 ender det op i, ikke? Hvorfor det? Det er jo fordi, at så får han altså 2% i rente af 102 kroner. Ja, det er det, man kalder rentes. Det er derfor hele kurset hedder rentes regning, ikke? Altså,
rentestregning, altså hvor man får, fordi man får pludselig også renter af renterne, og det er jo det, der er så hen. Og hvad giver det? Det giver 2,04, ikke? Eller sådan noget. Tror jeg. Jo, 2,04. Yes. Og så kan man jo sådan fortsætte her, fordi nu har han altså 104 kroner og 4 øre her. Og så kan man jo regne ud her, hvad får han så? Så får han jo så 2% af det beløb der. Er der nogen, der regner det ud? Det er 2,08. Det er 2,08. Giver Yes. 106,12. 106,12, ja. Og så kan man sådan fortsætte her hernede. Ja. Yes. Det kan man. Men jeg håber, at man kan allerede se her, at det virker som om, at det bliver ikke, sgu da ikke ret meget, vel, Jan? Altså, hvis det nu er min moster, så må hun også bare sige, at det er noget sludder, ikke? Altså 2 kroner, 2 kroner, 2 kroner, who cares, 3 kroner, 3 kroner, 3 kroner, hvis det var 3%, så fik man det bare. Men den her lille bitte effekt her, når man bare går langt nok hen, jamen det giver altså en voldsom effekt. Vi kan jo lige prøve at opstille en matematisk model for det her. Hvordan vil den komme til at se ud? Hvad skulle den så hedde? Den skulle hedde KN er lige med. Den vil hedde KN lige med 100 Yes. gange. Det er så din 1 plus 0,02, der er din rente. Right. Opløftet i n'et, der så er 7. Det er nemlig rigtigt, og vi kan også, hvis vi vil pusse ind i GeoGebra, så kan vi skrive 100 gange 1,02 opløftet i x'te. Det er godt det samme, hvis man skal oversætte til normal eksponentiel vækst sprog. Så det kan vi lige vi kan bare prøve det, og så kan vi se, det betyder sgu ikke så meget det der, Jan. Jo, det gør det. Det betyder rigtig meget. Vi pisker lige ind i hurtigt i GeoGebra igen. Og vi kan slukke for de her to heroppe her, og så kan vi lige prøve at skrive op. Y er lige med. Der er vi lige 100 kroner her. Jeg kan også bare lige ændre den her op, jo selvfølgelig bare til 0,2, så skal jeg lige ændre den, så har vi den jo perfekt her. Sådan der. Så der her har vi den her nede her, og igen her, nej, det betyder nok ikke så meget her, men her, sådan ser det grafiske billede ud af den, ikke? Men vi kan se her, at de 2%, altså rentes renteeffekten her, den bliver altså meget stor. Nu kan jeg jo sådan ligesom massere den lidt her, og det er rent, at den ser sådan lineært ud her, ikke? Sådan, altså det er cirka 2 kroner, men altså på grund af de der, at man får renter af renterne, jamen så siger det så, og så går det bare derudad. Vi kan aflæse, hvor meget Knud han har efter de her 16 år, det kan vi sådan aflæse herude. Der kan vi se, hvad får vi det til cirka? Hvad siger I? 16 år, det ligger der. Omkring 137 kroner, har jeg skrevet. Ja, det passer. Hvis bare godt, det kan se deroppe, 137 kroner. Og hvis vi gerne vil beregne nøjagtigt, det er jo det, vi kan se det grafisk, vi kan se det matematisk. Det er jo dejligt, hvis vi kan begge dele. Så lad os lave begge dele her, så kan vi se det helt nøjagtigt her. Hvor meget den her simple model, hvor mange penge har Knud efter 16 år? Ja, han har, det vil sige, at vi skal beregne K16. Så skriver vi K16. Og så har vi 100 kroner gange 1,02, altså 1 plus 0,02. Opløftet i 16. Og så kan vi finde her matematisk det præcise tal her for Knud. Hvad giver det? Jeg har fået det til 137,28 kroner. 137,28 kroner. Det tror jeg, det er rigtigt. Yes. Ja, det er faktisk mekanikken i det. Hvad hedder det, som vi har her? Giver mening? Yep. Må jeg lige spørge, hvad er forskellen mellem de nøjagtige og almindelige beregninger? Er det ikke det samme svar, man skal have? Eller det er kun Altså, decimal, at det er forskel? altså, hvad tænker du på? Idéeren og så Ja, E'eren? ja. Jamen, det her, det er bare en aflæs grafisk. Det er bare, fordi jeg gerne vil have jer til at aflæse det grafisk, sådan Nå. Cirka, ikke også? Så når du kan se, at der er en grafisk løsning. Det her det er en fuldstændig matematisk eksakte løsning, du har her. Og den passer også, som du ser, hvis du ser på grafen herover. Det kan du også sagtens få computeren til at gøre. Du kan bare, kan du se min GeoGebra? Nej, ikke nu. Nej, ikke nu. Så får jeg komme ind i, så skal vi tilbage. Sådan der. Du kan se her, det passer perfekt her. Det giver omkring, men vi kan bare ikke rigtig helt se det. Derfor er det jo rart, at vi kan få det præcist ind. Jeg kunne godt her
Hvis vi nu tager F, du kan også bare skrive her F af 16, så vil du få det samme resultat, så regner maskinen ud, tror jeg. Kan du se 137,28? Kan du se det? Ja. Så det er bare fordi, du kan se det rent grafisk, rent visuelt. Det er en stor, stor hjælp, synes jeg, at man kan se det hele tiden, hvad det er, der foregår. Yes. Så sådan fungerer det. Det skal man lige arbejde lidt med, men det er simpelthen helt afgørende i, synes jeg som økonom, at man forstår det her, uanset om man er HD eller HR eller kanon eller hvad man nu skal være, at det her princip her er med os. Og det er også bare, det er også det, der ligger lige opgave 2. Hvis man tænker os, at man siden år 0 har fået forrentet 1 øre med 5%, hvor meget af denne kapital så vokser til i år 2021? Er nogen, der regner det ud? Det kan jo godt være, at man har en enøre i år 0. Jeg har regnet det ud. Ja, kan du sige Det tal? giver jo et eller andet fuldstændig vildt tal. 6,66 opløftet i 40. Tror jeg, det hedder. Ja. Ja, opløftet i 40, det betyder, at 40 0 er bagved nok. Ja. Vi kan prøve at se det her. Fordi jeg kan, nu går jeg lige ind i Excel her, fordi den er sådan relativt god til de her ting her. Så jeg har en, skriver jeg lige med. Ja, i det hele taget kan jeg jo prøve at lave en model her, så kan I jo se, hvor lidt altså det er. Jeg har en rente her, ikke også? Og renten, den er 5% i det her tilfælde her. Og så kan vi jo altid lige finde ud af det, ikke? Fordi så har vi jo her vores n, som vi har. Og det her tilfælde her, det er 2. Nu kan vi bare for sjov skyld, kan jo lige prøve at skrive den ind her, også i Excel her, den vi lavede lige før. Og nu kan vi bare vise jer, hvordan vi kan bruge vores regneark her. Det var Knud, der havde efter 16 år, ikke også? Og så har vi vores K0. Det vil sige, det tal her, vi starter ud med, og det var 100 kroner her for Knud. Og så kan vi selvfølgelig her lave en formel her for KN. Hvad hedder det, som vi så har her? KN. Sådan. Og det vil altså sige her, nu kan jeg bare lave mit første lille regneark her, fordi den hedder bare 100. Det er jo det, der er smart ved regneark. Det er jo næsten, man kan næsten ikke farme ned, hvad? 1 plus renten. Sådan her. Opløftet i det felt, vi har der. Og nu har vi simpelthen en, I kan se her, 137, fuldstændig samme, som vi fik før. Og det regner, det kan vi selvfølgelig bruge til lige præcis at løse den her opgave med, hvis vi gerne vil det. Vi kan også bare banke det ind på lommeregneren. Det bliver meget svært, for den bryder nok sammen. Og det er selvfølgelig det, at tricket her er den her rentesregning-effekten her. Her har vi en øre, sådan her. Og den giver 5%, men med 2021 der. Og så får vi altså et tal, der hedder 6,66 e plus 42. Så, hvad fanden er det for et tal, der står der? Men det betyder, at der er 42 nuller bagved. Hvis jeg nu trykker på den her op og trykker på den der op og formaterer tallet her, så kan I lidt bedre få en fornemmelse her af tallet her. Hvis I tæller her, så er nok 42 nuller her bagved. Det skulle det være. Eller i hvert fald 42 cifre bagefter. Så noget af den retning, det er et relativt stort beløb, hvis det skulle være i kroner og øre her, vi måler det op. Så giver det et eller andet her 100.000 millioner milliarder billioner billiarder trillioner trilliarder. Så ved jeg ikke, hvad fanden man kommer mere. Så det kan jeg ikke sige. Så meget vil, og så kan vi selvfølgelig godt lige dividere med 100 her, hvis I synes, ikke også, ikke? Fordi at nu er det jo en øre, det er sådan der, så. Men det gør ikke rigtig nogen forskel, jeg fjerner to nuller, vel, kan I se. Det bliver næsten det samme tal. Sådan synes det i hvert fald, ikke? Så kan vi se her, det giver et voldsomt stort tal. Sådan. Ja, så sådan er det med en øre, så mange øre får vi så her, ikke også, ikke? Hvad hedder det? Derudaf fjern to nuller, dividerer med 100, og så har vi vores facit på opgaven, der ligger, der ser sådan der ud. Yep. Det er et meget stort tal, og det er jo så igen, fordi at vi, som vi også så, den eksploderer, ikke? Det er jo helt vildt, at det kan blive så meget, men det er præcis det så gør. Yes. Vi skal snakke lidt om, hvordan vi. I må endelig sige, hvis der er nogle spørgsmål. Endelig bare bryde ind. Vi kan forholdsvis hurtigt lave de andre opgaver. Vi skal jo simpelthen bare lige kigge på mekanikken i den her idé med kalkulationsrenten. Så lad mig gøre det.
lige vise nogle forskellige tips og tricks omkring de ting. Simple manipulationer. Lige prøve at vise jer. Men vi kan lige tage opgave 3 først, nemlig om, hvad sker der, hvis vi har en negativ vækstrate? Man kan sagtens have en negativ vækstrate, og det er det, vi kalder for en afskrivning efter saldometoden. For eksempel noget, der falder med 20% vækst. Vi kan lige prøve at hoppe tilbage til GeoGebra. Og så kan man spørge sig selv efter, hvad hvis nu R var negativ? Hvad hvis nu R er negativ? Og det kan jo sagtens være. Jeg tager lige en ny, jeg tror jeg lige her, så vi lige kan se. Et vindue. Lukker lige den her. Kan I se noget, hvis jeg bare trykker her i. Ja, nu kommer der bare en ny, så det var det, jeg skulle. Sådan der. Godt, okay, godt se noget. Så man kan tage, altså man kan jo godt forestille sig her, og det er derfor, jeg siger, at det er ikke uden risiko, hvis der er noget inflation, der ligesom udhuler ens købekraft her. Her kan vi forestille sig her, at vi har vores 100 kroner igen, men vi får pludselig det, vi kalder for en negativ realrente, det vil sige, at der står 1, hvad hedder det, hvor, den så, hvor er den så, hvad skal vi sige, 0,02 for eksempel. Sådan her. Så vi har en negativ R, eller vi kan også se på den måde, hvordan der var en lidt inflation her i de senere, i, hvad hedder det, i de senere op på, eller bare på et tidspunkt på år siden, på næsten 10% kommer man op på. Og det er jo ikke særlig behageligt, vel, som man kan se her. Igen her har vi 100 kroner, men nu kan vi se, hvordan de 100 kroner her, de pludselig falder i værdi her, og i faktisk med 10% på grund af eksponentiel tilvækst her, nærmer sig med hastig skridt 0, men den buer ligesom nedad her i starten. Det kunne også lige så godt være en bil til 100.000, det her, som at den taber relativt meget i starten, de 10%, men så bliver det altså 10%, den taber næste år 10%, næste år 10% osv. Og derfor, når den er afskrevet her efter over 22 her til kun 10.000 kroner, altså bliver de tabet ikke ret stort, vel, på bilen, fordi der er jo ikke så meget 10%, ja, det gør næsten ingenting forskel. Så det er derfor, det er meget dyrere også, med en, hvad hedder det, det er meget dyrere at have en dyr bil, der er meget større afskrivninger på, der er bare ikke så store reparationer på. Så det er sådan en trade-off her igen, man må tage. Men man kan også godt se her, hvorfor, at hvis man får en negativ rente her, som vi jo fik nogle steder i samfundet på et tidspunkt her, ja, så hvis man sætter 100 kroner ind i banken, så næste år, så er det pludselig mindre værd, end man ellers ville have fået. Så det er også noget virkelig noget lort. Og det er også det, der sker med i opgave 3 her, hvor vi har, at Willy, han kan vælge mellem to biler. Bil X koster 300.000, og bil Y koster 285.000. Så den ene har en afskrivning på 16%, og den anden har en på 23%. Og der kan vi så, forholdsvis på akkurat samme måde her, løse de her to modeller her. Jeg tror, vi kan tage den her. Vi kan bare skrive 350. Sådan her. Og værditabet kun 16%, tror jeg, var det ikke sådan? Sådan der. Så det vil sige, at det er en model, der ser sådan her ud. Sådan vil forløbet være over årene for bil nummer, den ene bil her. Det var ikke sådan. Og så kan vi tage for en anden bil. Den koster også kun 285.000. Så vi igen det her trade-off, vi har imellem. Skal vi købe en billigere bil? Det kunne vi jo godt, men afskrivningen her er desværre også lidt større på den billige bil. Så det er 1 minus 0,23. Sådan her. Jeg vil løfte ekstra. Sådan der. Yes. Bestemt forskellen, ja, sådan ser de så ud, de her to modeller, så det er de to modeller, vi har her. Yes. Og der kan vi se, at der kan godt være, der kommer til at gå lang tid, før at den ene passerer den anden, det kan vi næsten ikke se herude, så det var måske ikke verdens bedste tal, jeg har fået fat i der. Men
hvis vi kigger lidt på det, så kan det godt være, at man godt kan ane det. Sådan der. At de nærmer sig hinanden selvfølgelig på lidt længere sigt, men de kommer til at se nogenlunde sådan her ud. Ja. Og der efter, ideen er selvfølgelig her, efter 7 år, så kan vi se her, ikke også, ikke, at forskellen mellem dem egentlig ikke er nær så stor, som den var til at starte med. Ja, det kan vi selvfølgelig bare direkte regne ud, hvis I putter ind på 6 ind, og hvis I putter, hvad hedder det, 7 ind her på pladsen. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har gjort det. Er der nogen, der har fundet ud af, hvad B'erne er? Er nogen, der beregner det? Ja. Jeg har fået det til 122.954 kroner for bil X. Ja. Og nu skal jeg se. 59.400 for bil Y. Så forskellen har jeg fået til. Nej, stop. Jeg har fået forskellen til 57.543 i det hele. Ja, det er det gab, der ligger her mellem de to her. Ja. Ja. Yes. Det kan vi lige prøve at kigge i den vejledning, den har jeg vist lige herovre. Ellers så bare lige sætte tallene ind her, men det er, for vi kan nå lige nå det hele her, så vi skynder os lige lidt. Skal vi se, hvad jeg har i den. Det er så opgave 3. Så vi kan lige gå ind og se, om det ikke passer. Og værdi efter 63, værdi efter 6 år. Det er så C'eren, jeg har fået beregnet her, kan jeg se her. Den giver 63.554. Bestemt forskel værdien af bil X og bil Y i år 7. Så hvis vi skulle have dem i værdi i år 6. Undskyld, i år 7. Der har jeg vist ikke lige fået med her, kan jeg se her, men det kan vi jo bare lynhurtigt lige regne ud her. Sådan her. Hvad var det, du fik den til, siger du? Den bliver 200 og... Nej, den er altså bil X i år 7 får jeg til 103.281 kroner. Ja. Det er 200. Bil X, det er 350 gange 0,84 opløftet i 700. Ja, 103.000, hvad siger du, 281, ikke også? Jo, lige præcis. Og Og den anden. bil Y giver så 45.738 kroner. Det lyder rigtigt. Hvad prøver du at sige igen? 45.000 skal jeg bare op. 45.738 kroner og 29 øre, hvis du vil have det hele med. Ja, Og det giver en forskel på 57.543 kroner. så man kan se her, at pointen er selvfølgelig her, at mekanikken er, at det forskellen bliver mindre, som I kan se her på løsningen. Yes. Så hvad hedder det? Så sådan ser det ud. Så det er igen den der afvejning, der er mellem, og så når afskrivningsraten er mindre, så skal man igen tage stilling til, jamen skal jeg vælge noget, der så har en lavere afskrivning. Kører man Mercedes for eksempel, så har den lavere afskrivningsrate end en Citroën. For eksempel Citroën så bare billigere. Og derfor kan man så begynde ikke også at kigge på, ikke også, ikke, hvor meget er altså afskrivningen her fra det ene år til det andet år på de her to biler her. Og der kan man jo så se her, hvis Mercedesen her, den har så en afskrivning her på hvad hedder det, hvor den har et værditab her på 19.000, mens at den her har et værditab på Citroën her, så et nok lidt mindre på 13.000. Men gabet mellem dem, det kan vi også se her, jo længere tiden går her, så bliver det mindre og mindre, når vi kommer længere herud af. Ja. Visuelt, der ser det ud, ligesom om gabet her, det er
det er mindre her, så bliver det større her, og så bliver det mindre igen, men det er det altså ikke. Det tror jeg, det er visuelt, man sådan ser det. Altså det samlede beløb der mellem de to her, bliver så... I kan se, det bliver ikke en ret stor forskel, der ligger efter nogle år, der ligger hernede af. Så det er også nogle ting, man kan tage med. Sådan afskrivning eller sådan negativ vækstrate det her, det er bare vigtigt, man også lige tænker over, det er faktisk også en eksponentiel funktion. Så der, også, alene der i regnskabet bruger vi det jo også, når vi har nogle afskrivninger typisk. Hvis, i hvert fald, hvis det ikke er lineært, så er det, vi bruger saldometoden, som vi kalder det, jamen så er det sådan en afskrivning her. Ja, opgave 4. Lad os lige prøve at se, hvordan vi løser de næste opgaver her. Og så det er faktisk opgave 4, 5, 6 og 7. Jeg vil lige hurtigt forklare, hvordan ideen er i det. Og det vil jeg lige prøve at vise lynhurtigt, så jeg lige kan se. Fordi det er jo klart, at når vi sidder og kigger på en eksponentiel funktion, og lige bare hoppe tilbage til et eller andet her, som vi lige kan gennemskue. Her har jeg noget som et eller andet simpelt. 100 kroner, som vokser. Lad os sige, at det vokser med... Vi må hellere have noget, vi kan håndtere, for ellers bliver det noget frygteligt. Noget. Med 16% her, det er nok lige voldsomt nok, men lad os lige prøve at se her, hvis det er, vi bruger en warrant, vi får 8% på aktiemarkedet, eller sådan et eller andet, så har vi altså eksponentiel funktionen, der går sådan her opad. Sådan der. Så har vi en bankbog, der altså vokser stille og roligt der. I har sat nogle penge ind i en fornuftig investeringsforening her, eller et eller andet. Sådan her. Så bankbogen vokser stille og roligt. Vi gør det sådan her, vi kan se her. Sådan der. Nu kan vi godt se den eksponentielle funktion her. Sådan. Men det er klart her, altså, hvad nu igen, hvis jeg vil regne baglæns? Jeg kan jo stille mig mange forskellige spørgsmål her. Fordi man kunne, hvis jeg nu sidder i, lad os sige, i det her punkt her, hvad skal vi sige, i det her oppe her, hvis jeg lige kunne finde punktet her, punkt, vi måske bare stille os der, sådan, der måske, sådan der, i det punkt, der hedder A her. Så kan jeg stille mig nu selv nogle spørgsmål. Jeg kan jo stille mig selv spørgsmålet. Jeg har 100 kroner her, men hvis renten er 8%, hvornår er de sådan cirka, eller hvornår er de vokset til 400 kroner? Altså, før stiller jeg mig selv spørgsmål her. Jeg har 100 kroner, de vokser med 8%. Hvis de nu står i 18 år, mange penge har jeg så? Men jeg kunne også stille mig selv spørgsmål her. Okay, 100 kroner vokser med 8%. Hvor lang tid går der, inden jeg har 400 kroner? Og det kan vi så se herop. Altså 400 kroner, så går jeg herhen og læser her. Boink, og så går vi herned og kigger her. Ah, okay, det tog 18 år for at komme derop. Jeg kan også spørge mig selv efter, hvor lang tid er fordoblingshastigheden her, når jeg har en vækst på 8%. Jamen, så skal jeg op på 200 kroner, så kan vi lige gå hen og kigge her. Okay, det er cirka 9 år her. 9 år. Så har jeg dobblet mine penge, ikke? Tager det med 8% vækst. Jeg kunne garanteret også stille mig selv det her spørgsmål her, hvis jeg ikke umiddelbart lige kunne se de her... jeg kan lige prøve at tegne en punkt ind her. Nej, det er ikke lige nemt der. Sådan der. Her har jeg et punkt, der går fra 100 kroner, sådan her. Og efter 18 år er det vokset til 400 kroner. Hvor meget er renten egentlig her fra det der punkt til det der punkt her? Det kunne jeg også regne ud. Ikke? Altså, nu viser det sig så, at den lige præcis er 8 der. Det er lige præcis den, der kommer igennem de to der. Men jeg kunne selvfølgelig også godt regne det ud. Og det er forholdsvis let, som vi skal se. Jeg kunne også stille mig selv spørgsmål om, okay, nu har jeg 400 kroner her, der ligger her. Hvor mange penge havde jeg for 18 år siden, da jeg startede ud med det hele her? Det viser sig så, at jeg har 100 kroner. Hvis I prøver at tænke over, så er der faktisk fire muligheder her, som man egentlig kunne spørge sig om. Jeg har 100 kroner. Hvor meget er de værd efter 18 år? Det er præcis den situation, vi har set. Men der er tre andre muligheder her, og det er meget nemmere at se det matematisk. Men det skal man lige prøve at tænke lidt over. Hvordan... verbalt, og så kan man kigge på det og så sige, nej, men jeg kunne stille mig selv de her forskellige spørgsmål. Så lad os lige prøve at gøre det. Så det gør jeg. Lynhurtigt. Jeg viser det også på filmen, så jeg har sikkert set det før, men så må I jo sige, hvis der er nogle spørgsmål her hen ad vejen. Det er så afgørende det her, så derfor viser jeg det altså lige igen. Jeg håber, I kan se min hånd. Sådan her. K0 KO gange 1 plus renten i ente. Her er vi sådan set egentlig bare tilbage til Knud.
Og de fandt ud af, hvor mange penge Knud han havde efter så og så mange år. Og det var bare den formel, der vi brugte. Det er bare eksponentiel formel. Men I kan se her, altså, at jeg kan jo selvfølgelig vende om på det her, hvis jeg har lyst. Jeg kan jo, vi har 1, 2, 3, 4 variabler, og de alle sammen kan isoleres ved hjælp af simpel sleight of hand. Og den første version, det er selvfølgelig vores grundformel, det kan vi kalde grundformlen. Selvfunktion, men den kan også isoleres med K0. Det vil sige, hvad gør vi så? Så dividerer jeg bare det her led over på den anden side. Og så står der K plus og K0. Dividerer med 1 plus R i n-te, og det er lige med K0. Så på den måde kan vi altså finde ud af, hvordan og hvorledes. Lad os lige prøve at se, at hoppe tilbage til, til den gode Knud. Hvordan var det nu, vi fandt ud af med, måske lige se, hvad er ham herovre. Vi har vist fundet ud af her, at han havde 2%. Så lad os lige prøve at se. Det var den, vi havde her, ikke? Den der, vi lige fandt ud af, det gav 137,28. Så lad os lige skrive den op, så vi kan se, følg med her, 100 kroner gange 1,02 opløftet i 16. Det gav så 137,28. Men hvad kan den her formel så gøre? Ja, den formel her, den kan jo selvfølgelig svare mig på, aha, hvis nu Knud, han har nu 137 kroner og 28. Han har fået 2% i rente, og det har han så fået i 16 år. Ja, så vil K0 her, så vil vi finde ud af, okay, så han starter altså med 100 kroner. Det er jo meget praktisk at kunne det, og det skal vi se, at det bliver meget vigtigt i den næste lektion, nemlig at man sådan kan spole tilbage i tiden. Altså, at man ligesom kan spørge sig selv efter, jamen, hvor meget er noget, der ligger 16 år ude i fremtiden, hvor meget er det egentlig værd nu? Kan I se det? Så jeg spørger mig altså selv her, hvad er 137,28 kroner, hvis renten har været 2%, hvor meget er det så værd nu? Jamen, det er 100 kroner. Fordi jeg kunne lige så godt sætte de 100 kroner ind til 2% i rente, så ville jeg have lige præcis 137 kroner, kan jeg sige. Det er sådan lidt mærkeligt at vende om, men det er faktisk meget vigtigt i forventede cashflows af investeringsprojekter. Fordi investeringsprojekter, det bygger jo på, om det er, hvad er så noget værd? Og det bygger jo noget på, at man ligesom skal føre tingene tilbage i tiden, som vi skal se på næste gang. Det er afgørende. En fiks måde at skrive det der op på, det er nogle gange nogen, der gør det, der skriver kn gange med 1 plus r i minus n-te er lige med k0. Den formel vil I tit se, altså at en eksponent her står i minus, det betyder altså, at det her det står som 1 divideret, det står akkurat det samme. Det betyder altså kn 1 divideret med 1 plus r i n-te er lige med k0. Det er det samme, vi har stående her, som der står der, hvis man er i tvivl om det. Det er lidt mærkeligt. Det er mange, der har det lidt svært ved, at det står på den måde. Og det er egentlig heller ikke, altså det er ikke, mange gange det er ikke så det er bare nogle gange nogle beviser, sådan noget. Altså, hvis man er vant til det, så bliver det noget nemmere. Men altså, kan I bare tænke på det som sådan en bryg her. Det er rigeligt til vores behov. Yes. Man må sige, hvis der er nogle problems. Kunne jeg have fundet ud af, hvor renten var for Knud her? Meget vigtigt at finde ud af. Så kan vi prøve at vende ud til det, der vi sad og snakkede om nede i Berlin. Hvis vi prøver at kigge på den her op, nu bliver det bare en lille smule vanskeligere, men her har vi Kn, er lige med K0, gange 1 plus R i n-te. Så hvordan finder vi R i det her, hvis jeg gerne vil det? Altså vi prøver at finde ud af, hvor meget har Knud egentlig fået i rente? Ja, vi kan prøve at dividere over Kn, delt med K0, er lige med 1 plus R i n-te. Og hvis man skal finde, er nogen af jer, der ved, hvad man så gør? Hvis jeg skal finde R, så tager man, hvis det stod i anden, det her, så tager man kvadratroden. Hvis man tager den n-te rod,
Så står der 1 plus R. Og så trækker man 1 fra. Det ser lidt mærkeligt ud. Men det er det også lidt. Men altså, den er sådan, den formel, det er den endte rod, så hvilket tal gange med sig selv giver det, der står herinde. Man kan også gå det op på en eller anden måde på lommeregneren, så ser det sådan her ud. Lidt nemmere at have med at gøre. Kn over K0. Og kan man skrive 1 over n her, i stedet for minus 1 er lige med r. Det vil være formlen for det, så den ser sådan lidt spøjs ud, men den er ubegribelig kraftfuld. Meget, meget, meget powerful, den formel her. Fordi at I kan, I, den, altså, ma, altså en, hvis jeg skal finde ud af, hvor meget har vækstraten været for en liter, for en aktie for eksempel, der stiger fra, hvad skal vi se, fra 5 til fra 2 til 5, men så kan jeg bare sætte ind i den her formel her, og så har jeg den gennemsnitlige rente, eller hvor meget væksten har været i det tidsrum. Lad os se på Knud herop. Vi kan altså se, jeg påstår, hvis vi prøver at regne efter, 137. Knud har 137 kroner nu. Han satte 100 kroner ind, og efter 16 år, så har han altså 137 kroner, og han satte 100 kroner ind. Og hvis I beregner det her, så får I nøjagtigt 2%. 2%. Det er smart. Og der kan I se, at vi kan lige prøve at regne ud med det her, det der hus der, som jeg snakker om her, som min ven der, han sagde, at det var også ærgerligt, at han ikke havde købt det her hus til 70.000 kroner for 50 år siden. Fordi nu kan han sælge det til 25 millioner. Hold kæft, mand, det skulle jeg have gjort. Ikke? Eller hvad? Ikke? Så sad han ærger sig lidt over det. Og så sagde vi, lad os lige prøve at se, hvor meget det egentlig er. Vi kan prøve at bruge formlen her. Det lyder jo helt, det lyder som om, at det var da en vanvittig god forretning. Er det ikke? Eller hvad? 25 millioner. Lad os prøve at se, om vi kan finde ud af 25 millioner. Det er de 25. 2, 3. Det er 25 millioner, tror jeg. Og 70.000. Ja, det lyder det ikke meget godt? Eller hvad? Hvad giver det? Hvad siger I? Hvad får I til? Nogen, der regner det ud? Det kan godt være, det er skide godt. Nu kan jeg ikke lige huske, hvad det var, der gav. Men det er ikke så sindssygt, som man lige umiddelbart tror. Det her, det giver ca. 357,14. Det skal opløftes i en 50. 20. del. Jeg regner ud til 7%. 7%. Det passer cirka. Det tror jeg også, det var det, jeg regnede ud til. Cirka 7%. Er det meget eller lidt? Jo, det er sgu meget godt. Det er 7% forregning, det vil jeg godt sælge noget til. Men er det sindssygt? Nej, det er det faktisk ikke. Og det er endda det københavnske boligmarked. Hvis man kigger på det, stort set alle andre boligmarkeder i hele Danmark, der er sådan virkelig noget lort. Altså har du negativ real afkast mange steder. Så ser efter inflation. Så det københavnske boligmarked har været rigtig, rigtig godt, men det er det, vi snakker om, altså afkast på cirka 7%. Hvorfor er der så mange mennesker på et dansk boligmarked blevet ret rige? Det er, fordi de har givet de 7%. Så begynder det pludselig at blive meget godt, ikke? Fordi at hvis man køber bolig for 2 millioner, og man har belånt dem for 1,6 millioner, så man starter kun med 400.000 kroner, ja, så får man selvfølgelig en langt højere rente der, hvis man kan få en for noget af det. Det er jo det, der er en hel del i København, der er i de store byer, som har tjent en hel del penge på. Men generelt er det ikke sådan, at ejendommen er en synderlig god forretning. Det er en total myte. Altså, det er ikke nødvendigvis en særlig god investering. Det skal man ikke regne med, der. Det er en rimelig sikker investering, men det er ikke nødvendigvis en god investering. Ikke engang det der var en god, altså en vanvittig investering.
Du har fået lige så meget, du har fået mere ud af dine penge, ved at sætte dem i Apple, for eksempel. Så hvis du har haft 70.000 dengang der, ikke? Og så du har sat dem i nogle amerikanske aktier, der som cirka giver 10%, ikke? Så har du fået væsentligt mere ud af det end 25 millioner. Kan se det. Men så har du også fornøjelsen af at bo i ejendommen. Det skal man også lige have med. Så er der også noget vedligeholdelse og sådan noget. Så det er ikke lige så nemt at regne ud. Det er bare sådan, at man ikke tror, at det sådan er helt fuldstændig, selvom det er nogle store tal. Og det er igen det her eksponentielt forskel. Se der. Den formel her er ubegribelig vigtig, fordi den selvfølgelig også kan tage fra, som vi så på indekstal, fra det ene år til det andet år, fordi hvis nu bare n er 2, så står der jo selvfølgelig her, hvis n er 2, så står der kn, k0, og en halv, noget opløftet i en halv, det er det samme som, hvis der står et total over i formlen herovre, så er det samme, bare som en kvadratrod, rent faktisk. Så man kan altså simpelthen bare finde, hvis n er, hvis n er to perioder her, kan vi finde den ved hjælp af, altså bare tage kvadraten af det her tal her. Og hvis n kun er en periode, altså man kun skal hoppe fra en fra 0 til 1, ja, så kan man jo bare, så går den her jo bare helt ud, så står der bare nej, så står der bare opløftet 0, det får vi selvfølgelig ikke noget af. Men lige præcis den her version her, den er meget handy her, og kunne også gå ind over på 0 minus 1. Hvad var det mere, jeg skulle sige? Ja. Yes. Nej, det var nok det. Jo, så skal vi lige have den sidste mulighed her. Lidt mere tricky. Kunne vi også spørge os selv efter, hvor langt mange år er der gået fra Knud her? Altså finde N her. Og det viser jeg selvfølgelig også på filmen, så lad mig lynspole lynhurtigt igennem her. Og så kan I lige prøve at lave de der opgaver her. K0, mens jeg lige laver noget kaffe. I ente. Kunne jeg også spørge mig selv efter her, altså ved at finde N. Det er en lille smule mere tricky faktisk. Altså, hvor lang tid er det gået for Knud, ikke? Med det er jo de her 16 år. Der kan vi igen her spole lidt tilbage. I behøver ikke kunne alle de her formler her, men vi kan. Men det er vigtigt, at I kender grundprincipperne her, fordi at så kan vi jo hurtigt lige for eksempel sætte det ind i et regneark. Så her har vi 1 plus r i n'te. Og hvis jeg gerne vil finde n, det er ikke så let lige at finde her umiddelbart. Men det jeg kan gøre her, det er, at jeg kan tage det, vi kalder for logaritmen på begge sider. Så står kn over k0. Sådan her er lige med n gange logaritmen til 1 plus r. Så det er de her logaritmeregneregler, det er lidt noget værre noget, så det behøver I ikke sådan, det er ikke nogen, der forlanger, I sådan skal kunne vise det her, men I skal i hvert fald kunne bruge formlen her, sådan her, er lige med n. Og her kan I altså, hvis I tager altså logaritmen til kn, det vil sige for hvad hedder han, for på Knuds situation her, 137 over 100, tager logaritmen til det, og I prøver at sætte den til ln til 1,02. Hvis I gør det for Knud, ja, så skulle I meget, meget gerne få, at det lige præcis giver 16 år. Det er altså n her. Så det kommer til at passe. Så det er sådan lidt behændigt kite, men de der formler der, dem synes jeg, at man, de fire versioner af den her formel heroppe, det synes jeg altså, man skal kunne. I behøver ikke at kunne huske sådan bevisen. Det er sådan nogle små, gode, lille, nogle man kan bruge på gymnasieeksamen eller et eller andet der, men det er ikke det, I behøver nødvendigvis. Man behøver ikke opfinde en dyb tallerken hele tiden. Men det er bare vigtigt, bare at sige, nå ja, okay, jamen det giver jo god mening og sådan noget der, ikke? Og så kan man lige, man kan lige bruge dem, hvis man har, det er rigtig rart som virksomhedsleder, at man lige har styr på de der ting der. Hvis vi hopper tilbage til regnearket her, så kan vi prøve at se det hele en gang til. Hvordan I arbejder med det, det må I sådan set egentlig selv om. Det vigtigste, det er selvfølgelig bare, at vi kan finde ud af det. Nu skal jeg se efter, jeg tror nok, var ved at lave regneark herovre. Det var det der, vi regneark, vi lige havde lige før her. Og kan I se min regneark? Det håber jeg, I kan. 100 kroner, det var Knud, 16 år, og så fik vi, hvis jeg skal lige have 1,02.
1,37 her FIBK indtil. Jeg skal ikke have dividende 100, jeg retter lige til her. Så er det klart her, at Excel her vil jo også kunne, hvad hedder det, regne baglæns. Vi kan jo se, altså I kan, hvad hedder det, se hele funktionen her i på GeoGebra, så kan man jo tegne den derovre. Men matematisk set, så kan man også regne ud matematisk, som jeg viser jer. Men man kan også bruge Excel, og det får vi brug for senere også, når man lige viste det nu, at man kan tænke, man kan få den til at regne baglæns. Det vil sige, løse alle de her ligninger her, hvis det var. Hvis nu gerne vil prøve at finde ud af her, hvor lang tid går det, inden Knud har 150 kroner her? Så det var det, han satte ind her. Er der nogen, der ved, hvordan kan jeg finde ud af det? Altså, ja, det kunne jeg selvfølgelig gøre ved mit regneark her. Fordi de her tre indtast, eller de her celler, jeg har her, det er jo alle sammen nogen, som er inputs-celler. Det vil sige, at det er nogen, som, hvis jeg bare lige kan finde ud af det her, det er altså nogen, jeg skal taste ind i. Men så det her nede her, det er ligesom min formelcelle, jeg har her. Det var da, jeg lavede min formel. Og så kan jeg jo bare sidde heroppe og så kunne jeg godt sidde her på og regne ud, hvor lang tid går det her, for at hvad hedder han, Knud her, han har 150 kroner. Så kan jeg jo sådan prøve at sidde og regne lidt ud. 18 her, 19, det bliver nok 21. Det går sådan cirka så lang tid. Der er det jo bedre, at jeg matematisk bare kan regne det ud, ikke ved hjælp af den der formel der med logaritmer. Er der en anden mulighed, jeg også skulle bruge her, hvis jeg gerne vil regne det helt præcist ud? Hun ved det. Altså i din video, der snakker du om, at vi bare kan lave en målsøgning. Det er rigtigt, yes. Og så det er godt, der er nogen, der ser videoen. Det er rigtigt. De er mega gode, for øvrigt. Det er virkelig nogle brugbare videoer. Det er godt. Det giver mening. Og det er helt rigtigt. Her har vi målsøgningen her, ikke også, ikke? Sådan, at de kan angive celle, hvad hedder det, gå derind, som jeg også viser i videoen her, så nu viser jeg det bare igen her hurtigt, for lige at pointere overfor, at det er altså vigtigt med de her, at den her målsøgning, det er man yderligere en måde at arbejde med det på, altså få den til at regne baglæns her. Så her er der altså ingen problem. Angiv celle G5. Man skal læse, hvad der står her i boksen her. Det er nogen, der har lidt problem med nogle gange, fordi de ikke lige tænker over, hvad det egentlig er. Og hvad var det, jeg sagde, at den skulle være? Var det 150 kroner? Og så skal jeg spørge mig selv ved ændring. Hvad er det for en celle, Jan, du sidder og ændrer i? Jamen, det er jo den der oppe, jeg sidder og ændrer på, ikke også, ikke? Og så kan den altså finde ud af helt præcist, hvor meget skal det tal være for, at det der giver lige nøjagtigt 150. Og der kunne jeg bruge den der logaritmeversion, som jeg lige viste dig der, i stedet for have fået akkurat det samme, 20,47. Men jeg kunne altså have gjort det på den her måde med det her målsøgning her. Så det er meget, meget smart, hvis man kan det. Opgave 4, 5, 6. Kan vi lave nu? Lad os lige hurtigt gøre det. Nogen, der har regnet det her ud. Det skulle vi gerne kunne med de tal, vi har nu. Jeg har regnet den ud. Det lyder godt. Hvad med nogle andre også, der Trine har? Det har jeg også. Det er godt. Der er to. Ingen andre. Vi husker, det er vigtigt at arbejde med det. Yes. Så må Trina Evangenia må sige noget. Hvad siger Trina? Hvad har du fået? Jamen, jeg har fået en gennemsnitlig rente på 0,58%, og jeg har bare brugt målsøgning. Og du var på målsøgning, Ja. ja. Det kan du også. Men hvis du skulle beregne det matematisk, så kunne vi selvfølgelig også her bruge formel. Ja, hvad er for en af de fire versioner her, det er. Jeg tror, han satte 12 ind. Det skal, hvor mange penge satte Knud ind for 12 år siden? Ja, så kan I bruge den her formel her, ikke? Det er toeren, hvis det er opgave 4, vi snakker om. Så. Ej, undskyld, jeg har svaret på opgave 5. Det er jo ikke nogen med en rente i opgave 4. Nå, nej. Det er Men. opgave 5, jeg har. Ja. Ja, men ellers så er det den her, ikke også, ikke? Gå ind. Jo, det er 0. præcis. Og hvad hedder det? Ja. Det er selvfølgelig bare i firen der, det er bare sætte ind de her tal herinde, ikke også? Så regnestykket der, jeg skal lige prøve at se. Det ser sådan, at vi kan lige se, det er lige så nemt at lige se din vejlige besvarelse, men det er selvfølgelig bare at plaske dem ind i formlen der, man skal lige gennemskue, hvad tingene er.
Jeg skal lige have lukket noget af det her ned, så jeg ikke bliver forvirret for mere mig selv. Opgave 4. Sådan der. Og der kan jeg sige, at jeg bare har brugt formlen her. Kn ind over r. Ente er lige med k0. Og I kunne også have brugt målsøgning der, som jeg viste. 32.516 på den. Opgave 5. Lise havde for 13 år siden 23.555 kroner på sin bankbog. I dag har hun 25.398. Jamen det er det. Den gennemsnitlige rente, og det var så det, du sagde, Trine, der. Så der bare, der er du så bare brugt målsøgning på den. Men du kunne selvfølgelig også der have brugt den der version af formlen, som vi har her, ikke også, og løse den via den. Og du fik også 0,581, var det ikke også det, du sagde? Jo, jeg har bare rundet, Ja, altså du har bare rundet rundet. af til 0,5 måneder. Ja. Men ellers ville formlen også være præcis det der. Yes. Så det lyder helt korrekt. Og igen, som jeg lige skriver som tip hernede, det er, når den er opløst i ente, så kan man altså skrive x af 1 over a. Altså, at man, det gør det meget lettere, når man beregner noget. Altså, i den der opgave her, lige sat for 13 år siden, 23.555 kroner i sin bankbog. Jamen, så kan man altså, hvad hedder det, så kan man jo bare starte her med at skrive her kn, k0. Og så laver vi bare lidt, i stedet for på målsynning her, så kan vi så, hvad hedder det her, ind her. Og så har hun 23.555. Hun havde, og det er 13 år siden, hun havde det, undskyld, så det var 25.398, hun havde der, og 23.555. Det er en anden måde, selvfølgelig lidt anden måde her. Arbejde med det på, det giver så 13 her. Men jeg kan prøve at se her, nu isolerer jeg, bruger jeg bare det, som er nu, og så kan jeg bare bruge den matematiske formel her. Så jeg kan se det hele, det arbejder smukt sammen med matematikken, så arbejder sammen med regnearket, som arbejder sammen med selvfølgelig med grafen, som jeg også skulle have sat ind her, ikke? Og så videre, vil give akkurat det samme med alle de der ting der. Så her skulle vi så bare have vores formel for R, og den fandt vi jo ud af i vores, vi løste det jo som i formel 3, så det vil bare sige, vores kn, den der, dividerer med k0, sådan her, opløfter i, jeg sætter lige en parentes, 1 dividerer med det tal, jeg har hernede her, sådan her, og så får vi her, som I kan se, vi skal lige have minus 1 fra, ifølge formlen, så har vi 0,005, det er præcis det, vi får herover. Jeg skal bare lige have skrevet, at vi lige skal have sat nogle, det skal være en procent sats, vi har her, sætter et par decimaler på, så har vi, akkurat, så I kan se svaret op på opgaven. Så nu har jeg her, nu har jeg simpelthen regnet, at der altid regnet det her ud, en liter mælk kostede 14 kroner for 2 år siden, nu koster den 17 kroner, det er 2 år, hvor meget er på, jeg bliver om her på ender, så er den her, den er vokset 10,19%, ikke? På de her 2 år. Ja, det er meget smart. Så har man, så kan man altid selv programmere de her ting ind her, hvis man lige har det i fingeren, ikke? Så det er meget smart, ligesom med vores eksempel med de 25 millioner, som Niels han havde her, og 70.000, sådan her, men det var over 50 år. Så det var kun 7,413%, og ikke meget mere, så det lyder voldsomt, ikke? Ja. Smart. Ej, når jeg beregner, jeg bruger logaritmer i stedet for, så det bliver meget nemmere, ikke selv, hvis det er. Altså, du bruger logaritmer, når du skal beregne i 6'eren, eller hvad? Ja. Nej, i 5'er. Og jeg sagde 6'er. 5'eren kan du ikke beregne med logaritmer. Hvordan vil du gøre det? Jeg tager logaritmer, og så dividerer nuværende beløb med indlændende beløb på med antal år. Så får jeg også 58. Så får du også hvad? 58%. 0,58? Ja. Men der er ikke nogen grund til at bruge logaritmer der. Men altså, så kan jeg ikke have minus i formlen, og er som der noget, der kommer ikke noget minus ind i formlen. Ja, men hvis du viser, hvordan du beregner renter, så har du lidt længere, altså det er flere tal, man skal bruge.
Så du så nu skal lige se. Jeg har logaritmer, og så parenteser, så har jeg nuværende beløb, dividerer med indledende beløb, og så dividerer med antal år. Det Ja, det giver kan godt være, du godt kan. Det kan godt være, du godt kan gøre det sådan. Nu skal jeg lige se. Det er i hvert fald, det er ikke sådan, vi plejer at gøre. Normalt vil vi helst undgå logaritmer. Inden 1 plus r. Hvorfor? Det forstår jeg ikke, at du, det mener jeg ikke, du kan. Jeg tager logaritme ln, og så har jeg parenteser, hvor jeg tager 25.398 dividerer med 23.555, og så dividerer med 13. Lige op, ikke? Så skal jeg lige prøve at finde Du er enig med mig, i, at den hedder kn er lige med k0 gange 1 plus r i n der, ikke? Nej. Ja, så vi skal have fundet, og vi skal have Hvor, fundet ja, r. vi skal finde R, ja. Ja, Og så min præcis. R, det er lige med LN, og så i parentes, så Hvad siger du så? L, ja, hvis du starter en ny linje, så har du R lige med. R er lige med. Ja, hvis Jamen, det kan det du er ikke. altså næste linje, ja. Og Ja. så har vi en parentes, og så har vi nuværende beløb dividere med indlændende beløb. KN delt med K0. Og så har vi parentes igen, hvor vi sætter dit her parentes, kn dividerer med k0, og så dividerer vi med tid, som er 13. 13. Ja, det er antal år. Altså det er lige med 10 Ja, tid. ja. Hvad skrev han? Jeg forstår ikke rigtigt. Og så har du skrevet. Ja, du skal lukke parentesen, efter du har divideret kn med ko. Ja, Sådan og der. dividere, og så nu dividerer du det med 13. Så Nej, dividerer her med 13. ja, eller Ja. 10. Ja. Men du skal her ln, eller logaritme, for en kn dividere med ko. Skal det være en Eller hvis, logaritme? ja, for en, ja, herovre, ja. Ja, er det sådan, du regnede ud? Passer det Ja, så? ja. Logaritme K0 til KO, og så deler du med N. Ja. Ja. KN. Skal vi ikke gøre. Jeg skal nok lige tjekke op på det. Det kan godt være, du godt. Kan du gøre det sådan der? Altså, hvis du skal have den der formel, vi skal isolere R her. Kn delt med k0 er lige med 1 plus r i n'te. Og det så ser jeg siger, det her, det kan du så skrive om til, ifølge logaritmeregnereglerne, til ln til kn k0, og så n gange ln til 1 plus r. Og det du har gjort, så dividerer du over på n med n herover, men så får du ln til 1 plus r herover som resultat. Er du sikker på, at det er rigtigt, det du har gjort? Jo, jeg kan også dele mit skærm, så kan du se det. Det er i hvert fald, at jeg får samme resultat. Har du det? Ja. Ja. Og, altså, jeg ved ikke lige præcis, Ellen, om det tager for hele regnstykket, eller, altså, fordi jeg har parenteser, når jeg dividerer KO med KN, Ja. eller KN med KO, og så har jeg divideret med tid. Men Excel, den tager jo selv formlen. Jeg tænker, den tager for hele regnstykket. Ja, altså, jeg kunne godt tænke, det er jo det, der er lidt ærgerligt, når vi ikke lige kan se her, så går jeg lige bedre, altså hvis vi lige bare i et klasselokale, så går jeg bedre lige se, hvad det var, du har gjort der. Men jeg kan dele Fordi, mit skærm altså, nu. jeg vil altså ikke anbefale, altså, eller det der, det er ikke, det tror jeg altså ikke, det går. Det er, I skal bruge den her formel her i den der opgave der. Hvis du må meget gerne lige, du må gerne prøve at vise mig med de der tal der, men jeg tror altså ikke, fordi det du får herover, det er, at du får ln til 1 plus r herover, hvis du bare har gjort det der.
Altså hvis du siger, at det er sådan her, du har regnet her, så skal der stå herop, så skal der stå 1 plus R ln herover. Ellers så kommer der til at mangle noget. Fordi man kan ikke bare tage ln på den ene side af lighedstegnet. Så jeg ved ikke, hvorfor det så giver det samme. Det kan jeg ikke lige gennemskue. Men altså, pyt med det er heller ikke så vigtigt, men altså, vi kan jo målsynge sådan. Men det her er den rigtige formel. Det er 1000% rigtigt. Så om ikke andet kan jeg i hvert fald sidde og bruge den. Den er meget god her. I kan også se, hvordan vi laver en regnark. Jeg tillader mig lige at smutte videre i vinkel her. Det er jorden. Okay, det er godt. Hvor mange år siden hun indsatte? Det er version 4 af den her formel her. Opgave 6. Vi kan se. Og opgave 6. Hvad har vi fået der? Ja, det er jo igen det der med at altså igen her. Det er bare den fjerde version af den her formel her. Der kan vi lige se hurtigt. Det er 12,76 år, eller 13 år siden. Yes, det er det nemlig. 12,76. Just præcis. Og det er bare stille og roligt, den her formel her. Jeg har regnet tallene ud. Det er i hvert fald det, jeg har fået her. Ln til kn over k0, og så dividerer med ln til 1 plus r er lige med n. Sådan der. Så til de her tre, altså pædagogikken i det her, der 4, 5 og 6, altså viser de her muligheder, det er for at manipulere den grundlæggende funktion, som vi har heroppe, altså grundfunktionen her. Det er ligesom det, der sådan er hele ideen. Ja, som, ja. Det er nemlig rigtigt. 12,76 der. Og derfor kan vi se ln på begge sider her, som vi tager. Godt. Så skal vi have spørgsmål nummer 7. Ja. Er det 7'eren, vi har der? Hvordan skal man regne det ud? Er der en formel for det? Ja, det er der sådan set. Det er der sådan set, hvis vi skal have, hvis man skal finde den gennemsnitlige rente på de her ting. Her, altså her er der nok mange, ikke også, ikke, som vil, hvad hedder det, altså hvad er saldoen på opsparing efter 9 år? Da vi får at vide, at det indsættes 10.000 kroner på en boligopsparing i 2016. Renten de første 3 år 4%, de følgende år er den 4,5%, og de efterfølgende år er den 6% på anno. Hvordan regner man så det ud, hvor mange, nu har jeg fået 15.288, hvordan har jeg fået det? Hvordan er regnestykket her? Altså, jeg ved ikke, om jeg har gjort det rigtigt, men jeg har også fået 15.288 kroner. Okay, så har du sgu nok ret. Så har vi i hvert fald gjort altså, et samarbejde. Ja, men jeg ved ikke, om det er et dumt arbejde, det jeg har lavet. Nej, det har jeg har delt det op i tre, sådan set. Så jeg har sagt, de første 3 år med en rente på 4%, det giver et beløb på 11, altså de 10.000 bliver så til 11.248 kroner. Ja, så så bruger jeg de 11.248 kroner og siger, at de næste 3 år, så bliver de forrentet med 4,5%. Så får jeg 12.836 kroner, og det beløb tager jeg så som udgangspunkt for, at de sidste 3 år bliver forrentet med 6%, og Ja. Det giver 15.288 kroner. Og det er også rigtigt. Det er også en helt fuldstændig rigtig måde at gøre det på. Så man er nødt til sådan at ligesom at regne det hele vejen igennem her. Og hvis du kigger her i det, så kan du også gøre det på den måde, det virker akkurat det samme i øvrigt. Jeg forstår godt, hvad det er, du har gjort. Og intuitivt fuldstændig rigtigt. Hvis jeg lige hopper tilbage her til mit skrivebord her, så vi lige kan se. Sådan der. Så det vi har, det er, altså de første 10.000, ikke også, ikke? Og så siger du så har du taget 1,04, og det har du opløftet i tredje. Og så har du måske regnet det tal ud. Det var det, du har gjort, ikke? Jo. Og så ganger du så det tal, du får der med 1,04. Men i princippet kan man bare lige så godt fortsætte regnestykket her. Der er ingen grund til egentlig at lave sådan en mellemregning, når det er gange. Fordi at den bare fortsætter, det er faktorernes orden i om når vi ganger, så er det sådan lige meget. Så du kan bare skrive 10.000 gange 1,04, det er det, jeg så har gjort.
Og så det næste, så får du 1,045 i 3 år, og så er det 1,06 i 3 år. Så du behøver ikke at lave, så se det der med mellemregning der. Men det er jo fuldstændig rigtigt, altså om du gør det ene eller det andet, altså om du først vælger at sige, nu regner det der ud først, og så ganger jeg det med 1,045 i tredje, og så får jeg tal, og så ganger jeg det med 1,06 i tredje. Det er selvfølgelig akkurat det samme. Så du har gjort det fuldstændig rigtigt. Men det er altså det, jeg har gjort herovre, da jeg har fået 15.280,6 blev vi enige om. Når vi så skal beregne, hvad hedder det, den gennemsnitlige forrentning af de der penge der, altså den gennemsnitlige rente her, ja, så er vi nødt til at bruge den formel, vi fandt før, for at finde renten. Og ikke, altså der er nogen, der tager det geometriske gennemsnit af de der tal. Og hvorfor er det forkert at gøre det? Ja, det er fordi, det er noget med rentes regning. Altså, du vil sige noget, Trine. Hvad vil du sige? Nej, jeg vil bare svare på, at det var det der med rentes rente. Ja, det er en rentes renteeffekt. Så vi kan se her, ikke også, ikke? Der bruger jeg den form, de 10.000 kroner, for at finde ud af den gennemsnitlige rente. Der vil vi få et forkert beløb, hvis det bare, at vi bare tog, og så sagde, nå, men det, ja, nu tager jeg bare gennemsnittet her, så det er 4 i 3 år, 4,5 i 3 år, og 6 i de næste 3 år. Så kan jeg bare lægge de der ting sammen der, og så dividere med 9, ikke også? Altså det eksempel, jeg viser hernede. Jeg skal være opmærksom på, at det er forkert, og det er det, vi kalder for at tage et geometrisk gennemsnit. Det bør man altså ikke gøre. Det er i hvert fald som udgangspunkt forkert, selvom der er nogen, der gør. Man kan altså ikke sige, noget vokser, altså utrolig mange, der gør, faktisk. Novo Nordisk skal vokse med 6% det første år, så er det vokset med 10% det andet år. Hvor meget er det så vokset i gennemsnit? Nå ja, men det er jo, så siger folk jo bare, jamen det er den der plus den der, ikke også, ikke? Det giver 16, ikke også, ikke? Og så dividerer vi det med 2, så vi får 8% til at stå hernede, ikke? Men det er klart, det er altså forkert. Der skal man bruge formlen der. Det bliver altså ikke helt det samme held, fordi det vil sige, at man først har her 106 kroner, og så har vi her næste gang, I kan selv prøve at regne det ud, så se efter, at det giver selvfølgelig ikke det samme her. Giver det 116,6, og så kan jeg prøve at sætte det ind i den formel der, og så kan vi se, hvis det var Novo Nordisk aktien, der er her, at så skal vi egentlig sige her, skal vi sige 116, dividere med 100, udgangspunktet her, det skal vi så opløfte i en halv. Minus 1, sådan der, så det giver tæt på, men det er måske ikke en stor forskel, men det kan i hvert fald, det er jo ikke det mest pædagogiske her, fordi den giver tæt på, ikke også, ikke? Men det er jo ikke meningen, at det skulle give så tæt på. Men hvad hedder det? Hvis jeg sætter par decimaler på, så kan I se, at det er ikke helt det samme. Og så på grund af rentes renteeffekt. Nu renteeffekten ikke helt så stor her. Men over alle de her år her, så er det, hvad hedder det, kan det jo hurtigt blive noget mere her. Her får vi faktisk 4,83. Og ikke, hvis vi lægger det sammen på den der måde, så er jeg sikker på, at vi ikke får det. Så pas lige på med det der, ikke også, ikke? At når noget det vokser sådan i gennemsnit der, hvad det så kommer til at ske. Ja. Yes. Det er godt sammen med den næste i opgave 8. Og må jeg lige spørge, så gennemsnitlig rente, det bliver til 4,83, ikke? Jo, i den her opgave her, 4,83, yes. Men jeg tænker, hvis man tager alle renterne og ganger med 3 og dividerer med 9, så giver det det samme. Hvis du hvad? Hvad har du gjort der Hvis selv? du tager for eksempel 4% gange med 3, og så 4,5 gange med 3, og 6 gange med 3 og dividerer med 9, så det giver det samme 4, 83. Så det er forskel på 0 og 1. Nu skal vi lige se. Der skal vi lige se igen her. Altså, kan du se? Der er du nødt til at. Hvis vi tager, vi ved, at første 3 år, vi har 4% i rente. Så hvis vi tager 4% og gange med 3, Altså, og hvad har så du gjort plus. her? Hvad har du så skrevet her? 10.000 gange hvad? Nej, altså i gennemsnit rente. Hvis vi ved, at første 3 år, vi har 4% i 3 år, så jeg tager 4% gange 3,
4% gange 3. Og så næste år, vi har 4,5% gange 3. Altså plus det. Ja, plus. 4,5% gange 3. Og Ja. så har vi 6% gange 3. Og så Ja. sætter vi alt i parentese og dividerer med 9. Ja, det er det, jeg skriver, det er det, jeg siger til dig. Det er forkert. Okay, så det er ikke gennemsnitsrente. Det er det gennemsnitlige, geometriske gennemsnit her. Okay. Og det kan godt være, at du får noget, der ligger tæt på, men det er altså ikke helt rigtigt at gøre det på den måde der. Men Ja, du det, må ikke. jeg får 4,83. Det er bare nemmere end Ja, for mig. men det er ikke korrekt. Det er det ikke. Får du 4,83, giver det så lidt forskel. Ja. Men det kan også godt være, det gør, men det er altså altså det var også det, jeg viste før, altså så det eksempel, jeg brugte her, ikke også, ikke? Altså er der du kan se, det er ude på marginalen, ikke også, altså 0,02. Men det er, hvis vi snakker meget mange milliarder kroner eller sådan noget, ikke også, ikke? Så er det altså ikke helt, det er ikke helt rigtigt. Så det, du har gjort her, det er, at du har sagt, jeg kan lige prøve at tjekke det, 4% plus 4,5% gange 3, ikke? Det er det, du har Ja, sagt. Plus 6%. Du skal bare være opmærksom på, at det er altså ikke en helt. Jeg er godt klar over, at det giver tæt. nej, men så skal man dividere med. Ja, du skal lige dem 9 Ja, her. ja. 0,4. Ej, jeg prøver begge veje, jeg bare kan se, at jeg får samme resultat, så tænker jeg, det er nok forkert. Nå, okay, ja. Og det ene, det er mere nemt. Ja, det er lidt nemmere. Lige prøv at se her. Kan du se her tallene hernede her? Det er dit tal hernede. Vi skal ud på de sidste cifre. Kan du se det? Ja. Det helt korrekte tal her, det er 4,82990. Mens Okay. at du får 4,83333. Så det er altså ikke helt det samme, som du ser på grund af renteeffekten. Men når vi snakker om så forholdsvis få tal her, og det er jo en rente på 4%, er jo 0,04. Så selvfølgelig er det ikke meget, men du skal bare være opmærksom på, at altså det er ikke helt korrekt. Det er altså ikke mange gange, så gør vi de der ting der, ikke også, altså hvor vi bare lægger 2% sammen, så dividerer med 2 for eksempel, ikke? Når det er små tal, fordi at så er det nemt nok. Men helt matematisk korrekt er det altså ikke. Det skal jeg bare være opmærksom på. Ja, det er ligesom, når man skal regne, for eksempel når man skal have, når man siger, man skal have reallønsstigninger, for eksempel, så man plejer at sige, jamen jeg har fået, nu får jeg vi jo, nu får jeg vi 6% her mere i løn her, ikke også, ikke? Og inflationen, den har så været 5% eller sådan noget, ikke? Sådan der, hvad er der så tilbage? Så siger vi 1%, ikke? Så er min reallønsfremgang 1%. Så plejer vi at regne det. Men det er igen faktisk ikke helt korrekt, fordi det er noget med 1,06 delt med 1,05. Eller 1,006 delt med 1,005. Hvilket næsten giver de der 1%, men altså, eller meget, meget tæt på. Men kommer ned på, hvor ambitiøs man er, matematisk set. I folkemunde, så tager vi bare den der minus og den der, så har vi den 1% tilbage der. Og det er også fint nok i en praktisk virkelighed. Ja. Godt. Men altså, det der vil være det korrekte. Vi skal på akkurat samme måde er det med opgave 8. Der kan I se, der har jeg prøvet at lave den på en lidt anden måde på med Kents far. Han har 10 års fødselsdag, så han har sat 100 kroner i banken. Det er også mere for, at I skal sådan prøve, ikke også, ikke? Sådan prøve at gøre, ligesom Trine, hun også gjorde ganske udmærket, ikke også, ikke? Sådan prøve rent lavpraktisk der, og egentlig sætte det ind. Her sådan prøver lige at skrive det op for alle årene her, så man kan følge med i det her nedad. Det er ikke altid, det er sådan en matematisk, hvad hedder det, i det her tilfælde kan man relativt hurtigt lave den matematiske beskrivelse, men man kan jo også altid bare lige gøre det med et regneark, ikke her. Kents far indsatte på søndags fødselsdag 100 kroner i banken. Kent har glemt kontoen, men får et brev fra banken, da han er 40 år. Kent vil efterprøve beregningen af saldo på kontoen. Rentesatsen på kontoen har været følgende de første 10 år 5%, 3 år, de første næste 10 år 3%, og de sidste 10 år 1%. Så der kommer han er altså fra 10 år og så ind til 40. Og der kan vi bare se her igen her, kunne jeg også bare have regnet det ud på en anden måde, hvor jeg kunne starte med de 100 kroner. Så kunne vi have ganget her med 1,05 opløftet i
tiende, så kan vi have gange beløbet med 1,03 opløftet i tiende og gange her, altså 1,03 gange 1,03 gange 1,03 gange 1,03 og 1,01 her opløftet i tiende. Sådan der. Og det giver 241,81. Og det er også det, jeg får hernede. Så har jeg skrevet, at den kan hæve. Yes. 241,81 har han, når vi kommer hernede her. Så det skulle jo meget gerne være det samme, når vi står hernede, hvis jeg lige sidder et par decimaler på. Det kan jeg se, og det er det også. Ken overfører hele kontoen til sin søn, som nu er 10 år, hvor renten er 0,5%. Hvad kan Kent søn hæve til, når han er så er 20 år? Så der kan vi prøve, og så tager vi altså det beløb der, og der kan I se her, det er overført bare opløftet i tiende, så det er bare sådan et øvelse i det, så han får en halv procent i næste, de næste 10 år. Så kan han få 254,38. Og så fremdeles kan man så bryde det op, kan I se. Det er så ligesom det, der er det afgørende her. Yes. Godt. Det var lidt om rentes rente. Så har vi lidt om opgave 9. Og så skal vi i gang med også det, vi kommer til at kigge på de næste gange, hvor altså, det her det er bare byggeklodsen i det her. Og der er der igen her, om man skiller mellem den effektive rente og den nominelle rente om året her. Og det bør I lige vide her omkring opgave 9. Jeg tror også, jeg nævner det også på filmen, der er den effektive rente og den nominelle rente, at man lige kan sondre imellem det. Og der er det jo sådan, at jeg ved ikke, om I betaler. Vi kan lige prøve at se her på et simpelt eksempel her. Og gå herover sådan her. Og så har vi en. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har et boliglån. Er nogen, der har det? Nej, et hus. Nogen har det. Eller en ejerlejlighed, eller andel, eller. Er nogen af jer det? Vi kan sige, at jeg er ude og købe et sommerhus. Jeg kan få 5% i rente, men generelt så skal jeg betale, ikke, så betaler jeg ikke 5% i rente. Det her er om året, ikke? Sådan her. Men man plejer at betale på per kvartal. Og så siger man så, jamen så skal du betale, Jan, så skal du altså betale de her 5%. Så dividerer man det med 4, det tal der. Og så får man jo 1, sådan der, så får man 1,25% i stedet for 5% per kvartal. Det er jo, man dividerer med 4, ikke? Fordi kvartal der er 4 kvartaler per år. Og det kalder man så en, derfor kalder man det her for en nominel rente. Hvorfor det? Fordi at, og her har vi så nogle gange, det vi kalder den effektive rente, når man regner det ud, i hvert fald på den her måde her. Vi skal også, det er lidt forvirrende, for vi kommer også til at snakke om den effektive rente i en lidt anden forbindelse, når vi skal prøve at regne det ud. Men det er, eller retter det samme rent faktisk, men bare sådan en lidt anden forbindelse. Men, eller undskyld, det var meget, nu er jeg var træt her. Det her, det er stadigvæk her den nominelle rente. Nu skal jeg lige være rundt her. Nominelle rente her per kvartal. Men det betyder, her har vi nominelle rente pro anno, altså per år. Sådan der. Men de der 1,25%, eller rettere, når jeg nu skal betale det med rentetilskrivninger af 4 styks her, så er det jo reelt ikke 5%, vel? Fordi man kan ikke bare gange de 1,25 med 4, og så komme tilbage. Hvis I skal betale renter på 1,25 per kvartal, ja, så er det jo i virkeligheden 1,25 gange 1,25 gange 1,25 gange 1,25. Og ikke bare 1,25 gange med 4, men fordi man ganger det op her i stedet for. Så det gør altså en lille forskel, ikke? Også, ikke? Fordi det er rentes renteeffekten en gang til. Altså hvad vil I helst have? Vil I hellere have 5% om året, eller vil I have 1, hvis I sætter pengene ind på en bankbog, eller vil I hellere have 1,25 kroner per kvartal?
Jeg vil sgu hellere have 1,25 kroner per kvartal, fordi hvis jeg sætter en krone ind, en krone ind til 1,25 her, og får altså 1,25%, så hvad meget giver det? Det giver jo, så det vil sige, at jeg skal gange med 1,0125, og så skal jeg gange det med 1,0125, og jeg skal gange med 1,0125 gange med 1, jeg kunne lige så godt have skrevet 4 fra starten her, som I kan se. Sådan her. Så kan I se her, det giver mig faktisk, nu skal jeg så lige trække 1 med den krone fra for at få renten. Nu skal jeg lige se, hvor meget jeg har fået. Så har jeg faktisk fået en lille smule mere, kan I se. Og det er så altså rent faktisk en lille bitte smule mere her, på grund af rentes renteeffekten her. Og derfor taler vi her om den effektive rente. Altså det er rent faktisk den rente, jeg får, nemlig 5, eller den jeg betaler, den er 5,09 og ikke 5% om året. Yes. Så når banken siger til mig, at du skal betale 5% i rente, så er det ikke helt korrekt. Det er ikke helt korrekt. Jeg må skal stille mig selv spørgsmålet, hvad med rentetilskrivningerne? Hvis det ikke er om året, ja, så er det rigtigt nok, så er det 5%. Men er det 4 gange om året, så er det faktisk lidt smule mere. Er det 12 gange, altså per måned, jeg skal betale der, ja, så er det faktisk endnu mere end det der. Og det er bare lige det, som den der opgave der går ud på, hvor I kan prøve at regne det ud. Og der har vi den generelle formel for det her, som er relativt faktisk let nok at bruge. Den er ikke så svær, som den ser ud til. Hvad hedder det? Den er skrevet her til jer, og den står også i bogen. Så gældsrenten, effektiv rente ud med de der antal rentetilskrivninger, der er. Og det, der er lidt sjovt her, det er i den her opgave her, så formlen for det lyder, altså hvis du har en nominel rente på, lad os, i det her eksempel, som jeg havde før, der sagde vi, var det, sagde jeg, det var 5%, ikke? Så siger jeg bare 5%, og dem dividerer jeg så med 4, så har jeg den nominelle rente, og så skal de egentlig bare opløftes igen i det her, de fjerde, sådan her, og så skal vi bare trække en fra, så har jeg præcis, jeg skal lige have det rigtigt på, jeg har selvfølgelig, det skal være den ene krone her, som jeg havde før, 1 plus, og så skal de prøve igen, 5%, delt med 4, sådan her, og det skal alt sammen opløftes i fjerde, minus 1, skulle vi meget gerne have det tal, jeg viste jer lige før. Og det har vi der. Det skulle gerne være det samme, som det, jeg viste lige før. Det er ikke det samme, det er præcis det, vi har der. Det er bare intuition i det, jeg bare viste det der. Her har vi bare, at man kan selvfølgelig bruge den her formel for det her. Den er forholdsvis let at bruge, fordi jeg ser, her bare siger jeg også ikke, præcis det er faktisk det samme, jeg gjorde intuitivt. Og der har bare er nominelt, den er 5%, delt med 4, opløftet i 4. Sådan her. Så det, fordi at det bliver jo, i det her tilfælde her, bliver det kommer til at blive 1,015 opløftet i 4. Ikke også, ikke? Her. Og det er så det led, der ligger der. Så det er sådan en intuition bagved det. Og der kan man spørge sig selv efter, hvad hvis du nu har i den opgave der, hvis du har en gang rentetilskrivning, så får du selvfølgelig 5%, men effektiv rente, hvis det er 2, den er sådan lidt en lille smule mere, hvis du er 4, så er 5,09, som vist. Hvis det er 12, så bliver det faktisk 5,12%, der reelt er den effektive rente. Og så kan man forestille sig et ubegribeligt stort tal, altså hvis der var til rentetilskrivninger per sekund, som der egentlig er på en kassekredit for eksempel, der regner man det jo faktisk ud per sekund. Det kan man godt. Og så bruge det, vi kalder Eulers tal, så bliver det sådan lidt mere ejer matematik, jo også ikke med Eulers tal, men jeg ved ikke, nogen af jer kender det, 2,71 cirka. Og så kan man regne det ud også her med uendelige rentetilskrivninger her. Men det er sådan en formel, der sjovt nok konvergerer til et tal, det her. Ja, så her har vi faktisk, der kan man prøve at se, hvor meget, hvad de der rentetilskrivninger betyder. Det betyder altså en lille smule, I skal bare lige vide det, som er så vigtigt er det, eller ikke. Ja. Så det synes jeg ikke, at vi skal bruge så meget mere tid på. Det vi bare lige skal bruge tiden på til aller sidst her, og så kan I pusle med det, fordi de sidste opgaver der,
11, 12 og 13, de er egentlig bare en fortsættelse af det her, og den fortsættelse skal vi jo se næste gang og næste gang igen. Men hvordan vi lige gør, og det er så det, der sådan er hele spørgsmålet, hvis det er sådan, at I har et, nu skal jeg prøve at se her, en i 11'eren her, hvor meget, altså hvis man skal prøve at finde ud af, at hvor meget er pengene værd i det her tilfælde? Jeg tror ikke, jeg har fået den. Vi kan lige starte med opgave 10, fordi det er næsten den nemmeste. Lad os lige gå ind over den. Den er næsten nemmere for at lige forklare det her. Vi har her en studerende her, som han kan ikke helt klare sig for SU, så det kunne være min søn for eksempel, og så optager han noget lån til 2,5%. Første år optager han 15.000, så optager han 21.000, så optager han 12.000, så op 25.000 og 30.000. Hvor meget gæld har han? Og det kalder vi nogle gange for future value. Future value. I kunne også have tænkt på det, at en person sætter 15.000 ind i en bankbog på 2,5%. Næste år sætter han 21.000 ind, så sætter han 12.000 ind, 25.000, 30.000 ind. Det var akkurat det samme. Så det, man kunne lige så godt, i stedet for at bruge det som gæld her, kunne det lige så godt være en person, der sparer op. Så skal I huske, I altid kan vende det om, at den enes persons gæld, eller han optager gæld, er den anden persons opsparing. Der er en debitor altid, og der er en kreditor altid. Så I kunne jo lige så godt tænke på det som en person. Jeg sparer 15.000 op. Du sparer dem op. Hvor blev pengene af? Ligger de, er de forsvundet ud i den blå luft? Nej, det er de jo ikke. De får jo en rente. Hvorfor får de en rente? Det er jo fordi, der er en, der betaler for din, og når du sparer nogle penge op, du siger, at sparer op, så må der være en i den anden ende af systemet, som modtager de her penge her og betaler en rente. Og derfor vil de to ting i min søns tilfælde her være ekvivalenter. Så kan jeg så sige, jo, men er det ikke sådan, at der er en bank indimellem, hvad hedder det, måske skruer en rentemarginal? Jo, det er der. Men det vil sige, at min søn, han låner nok til 2,5%, og I får nok kun 1,5%, når I sætter pengene ind på bankbogen, og så skruer banken den sidste procent. Men princippet er her det samme. Man kan vende de her problemstillinger om, gæld og opsparing. Man skal bare lige huske at holde styr på, hvad der er hvad. Rent mekanisk, hvordan regner vi ud, hvor meget min søn her har i gæld? Hvordan gør vi det? Og hvis vi kan det, så er vi kommet rigtig langt til næste gang. Må jeg svare? Ja. Vi tager første 15.000 på gange med renten plus 1, opløfter det 5, det er antal terminer. Det er rigtigt, ja. Og så gør vi det samme med de resterende 4, hvor vi tager 21 gange med 1,025, opløfter det 4. Og det er rigtigt. 12.000 gange med 1,025, opløfter det 3. 25 gange med 1,025. 0,25 opløfter det 12 n, og 3.000 gange med 1,025 opløfter det i første. Ja, bortset fra en lille ting her, men du har fuldstændig rigtigt, du har fuldstændig fat i princippet, det er, at det vi selvfølgelig bare skal tænke på, det er, at vi tager det beløb her, og det skal så føres 5 år ud i fremtiden, og så skal vi ligesom betragte de her penge her for sig selv, ikke også? Så det her beløb, det er et regnestykke, plus det her regnestykke her, plus det regnestykke, plus det regnestykke. Der er ingen formel for umiddelbart her, der gør, at vi alle sammen bare lige kan lægge dem alle sammen. Du har lige bare en lille ting, det er, hvad er den samlede gæld, efter at det sidste lån på 30.000 kroner er optaget? Så det vil sige, at det skulle ikke tilskrives rente på den sidste? Nej, så der skal stå i 0 det her. Nå, no, okay. Og der skal stå i første der, og i anden der, og i tredje der, og i fjerde der. Det vil sige, at fordi noget opløftet 0, det giver jo 1. Så der, men det er faktisk det vigtige detalje med det 0 der, fordi så kan man, når man sætter ind i regnearket, så kan man lidt løse det. Lad mig lige prøve at vise det hurtigt i regnearket her. Sådan her, så skal vi nok.
Skine mig. Og jeg satte opgave. Sådan her. Vi kan lige prøve at se. Så altså, men ellers så har du i princippet fuldstændig ret. Vi har 15.000 her. Vi har 21.000 her. Vi har 12.000 her. Vi har 25.000 her. Og endelig har han så lånt 30.000 her. Og vi vil gerne have gjort gælden op på det her tidspunkt her. Prøv at se her. Nu laver jeg igen her mit regneark. Hvor vi kan se. Så jeg har skrevet her renten. Renten den er 2,5%. Sådan her. Og vi skal lige have 2,5%. Sådan her. Og så kan vi hvad hedder det? Altså den sidste her, det giver altså det her beløb her, der skal vi så sige den der gange med 1 plus den der opløfte i 0, det sådan set. Og det giver selvfølgelig 30. Næste gang, så regnestykket er, gør vi det bare lige sådan her, for vi kan, lige kan se det her. 1 plus renten. Men det bliver så kun én gang, fordi vi skal regne ud på, hvor mange penge vi har samlet her. Og der kan I se her, altså hvis jeg kunne sætte et 0 her, jeg kunne sætte et 1-tal her, et 2-tal her, 3, og her er der 4 år tilbage til, hvor lang tid, hvor jeg skal gøre gælden op her. Så kan man bygge det op på den her måde, og så kunne jeg måske godt have lavet en lidt smartere formel her, der kunne regne det hurtigere ud, så det kan jeg lige prøve at gøre. Så lad nok have sagt, den der gange med 1 plus den her formel herop, og det trækker sig renter i 4 år, alt i alt, den skal have her. Og så låser jeg lige den selv der fast, sådan der F4, så går der fisk i det. Nu gør jeg det stærkt her til sidst her, men I må se på filmen. Sådan her, I kan se her, det giver sig 30. Så kan I se her, at min regne. Det er jo, hvis jeg havde rigtig mange af de her beløb her, så kunne jeg altså bruge Excel på den her måde her. Sådan der. Så kan vi sætte nogle kroner på. Sådan der. Og det er, at det er et regnestykke for sig, jeg egentlig har her. Så vi kan se her, det er altså min, det vi kalder for present value her, af de her penge her opgjort til det her tidspunkt. Og hvis jeg lægger alle de her tal her sammen her, så har jeg mit facit på opgaven. Så det kan vi lige gøre. Men ellers så har du gjort det fuldstændig rigtigt. Men jeg tror, det skulle give 107.404 kroner. Men må jeg lige spørge? Det her 15.000, han kommer til her i 5 år. Skal det ikke tilskrives rente den femte, eller som det står, fjerde termin? Nej, det skal gøres op efter det fjerde år. Så det er jo, hvis du tænker på det, ikke også, ikke som, altså, det skal gøres op lige præcis, når vi kommer her ved det 30. år. Passer det så ikke en? Er det ikke rigtigt nok, hvis du tæller efter? Er det 4 år så? Nej, men de ord, hvor han optager den første 15, skal den ikke forrentes? Hvis han optager det i januar måned. Der går jo helt over der. Ja, så første gang han skal betale i første 0. termin, ikke? Så snart han har fået så ultimo år, så skal han betale rente. Så betaler han første, anden, tre og fjerde år igen. Ja. Så jeg er lidt i tvivl om, hvordan man skal forholde sig til det. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er også altid noget, der altid bringer lidt forvirring, og man skal lige til rigtigt der igennem. Men derfor kan det faktisk være en ret god idé at og det vil vi også prøve at snakke om også næste gang. Fordi hvis du tegner det op på sådan en tidslinje her, ikke også? Jeg håber, du kan se min hånd, ikke også? Så betaler han 15.000 her, så betaler han 21.000 her, så betaler han 12.000 her, så betaler han 25.000 her og 30.000 her. Og det er på det her tidspunkt her, vi gerne vil opgøre gælden, ikke? Er vi enige om det? Vil du være enig med mig i det? Jo. Og så skal du prøve at tælle nu, hvor mange. Det vil sige, den her, den trækker ikke renter. Fordi lige så snart du har fået det sidste lån betalt, så er det, at vi skal opgøre gælden. Det er det, du får at vide i opgaven, ikke? Og den der, den kan du se, den trækker renter én gang herfra og dertil. To gange, tre gange og fire gange. Så det er 1, 2, 3, 4. Det er ikke sådan, at hvis du låner 15.000 af mig nu, så skal du betale
Og så siger jeg til dem, at du skal betale 5% eller 2,5% i renter om året. Så bliver der skrevet 2,5% til efter et år. Og ikke lige så snart du får pengene af mig. Det er prisen på penge, det er prisen på lån. Så først efter et år skal du betale 2,5%. Så skal du betale efter et år 2,5% igen. 2,5%, 2,5%. Det er fire gange. Kan du se det? Ja, men det, hvis vi forudsætter, at det ikke betales noget som helst rente første år. Ja, men det gør, og det gør du aldrig. Nå ja, altså, men det kommer an på, om det er per termin, ikke også? Det er per termin, det er derfor, vi altid regner i det til per termin. Ja. Men så kan du bare bryde det op yderligere, ikke også? Ikke sådan, du kan godt bryde det op i, at det er 2,5%, eller det er 2,5% per måned, eller sådan et eller andet, ikke også? Ikke? Ja, så er klart, så bliver regnestykket anderledes. Men du vil stadig faktisk få det der problem med, at du skal trække en fra i den sidste ende. Det kan godt blive en lille smule mere tricky, men det er sådan lidt ud over vores. Men det er rigtigt nok, du har set, hvad hedder det? Du har set lyset der. Ja. Men man skal lige tænke, det skal man lige tænke over, det der. Men det første år, der trækker han altså ikke renter. Og det skal vi også nok se på næste gang, at det kommer vi lige tilbage til. Det var ikke hele opgaven der, men det er præcis pointen i det der, hvad hedder det, som I skal kunne, meget, meget gerne skulle kunne håndtere de der ting der. Og der var en ting her, det var, at vi fandt ud af, hvor vi fandt ud af, det blev, hvad var det, jeg sagde, det blev 107.404. 107.404, yes. Fordi, at, nu kan I se noget meget, meget, meget vigtigt. Nemlig, at det, jeg altså har regnet ud her, og hvis I har forstået det her, jamen så har I faktisk forstået de næste to lektioner. I princippet. Fordi resten er sådan set ren øvelse. Og nu kan vi jo så se, hvor meget vi lige finder ud af her. Nu skal jeg lige have den tilbage her igen, som jeg også vil være færdig for i dag. Hvis I lige prøver at se her. Så er det jo, at det vi har fundet ud af, det er, at vi har et beløb, der ligger herude i fremtiden. Så hvis I tænker tilbage på den her eksponentielle funktion, og så jeg spørger selv efter, okay, her har vi over 0, 1, 2, 3, og fire, som vi har herude, og vi har gjort det op på til det her tidspunkt her, og der har vi så 107.404 kroner her. Sådan her. Og så har vi en eksponentiel tilvækst her, og vi ved jo, at den her, det får vi vide i opgaven, at vækstraten her 2,5%. Kan vi så regne ud, hvor mange penge han der egentlig vil være analog til det? Altså pengene, om de lå der eller der, jamen det er jo i princippet akkurat det samme. Hvordan finder jeg det beløb, der ligger der? Altså, hvad, og det kalder vi for, fordi det her, det kalder vi også nogle gange for future value her. Og det er jo virkelig bare KN, vi egentlig har her. Eller K4 i det her tilfælde. Hvordan finder vi så NV her? Det er det samme regnestykke, men vi skal bare dividere i stedet for. Ja, det er jo præcis, det er jo egentlig bare opgave 4 om igen. Vi skal bare bruge vores formel Kn er lige med K0 gange 1 plus R i n'te. Fordi når du kender et beløb, du har herude, så kan det også spoles tilbage igen. Det vil sige, at det jeg egentlig har gjort, det er at flytte alle de her beløb herude i fremtiden på min søns gæld. Men jeg kunne egentlig lige så godt have spurgt efter at tage det her beløb her og ført hele vejen her tilbage i tiden her. Det kunne jeg lige så godt have gjort. Eller føre den tilbage til det her, hvor vi kan føre den tilbage til, hvornår vi vil her. Og det kalder vi nutidsværdien af de her penge her. Så i det her tilfælde her, kan vi bare bruge vores formel her, og den har vi jo lært, at det er bare kn, divideret med 1 plus r i n'te, er lige med k0. Så hvis vi tager det beløb, som vi lige har regnet ud med min søns gæld her, ja, så vil det egentlig svare til opløftet i fjerde. Så vil det egentlig svare til, at i stedet for at have lånt det her beløb ud til min søn, en eller anden bank, der har gjort det, ja, så vil banken i princippet lige så gerne have haft de her penge i hånden, hvis man kan sige det sådan. Fordi det kunne den så sætte ind på en bankbog til 2,5%, og så vil få akkurat det samme beløb herude her. Så det er det, vi kalder for nutidsværdien af beløbet. Det skal man lige tænke lidt over, men det er matematisk interessant. Og
Jo, I kan se mit Excel-regneark her, og jeg tror, at vi er kommet til opgave 10. Og det giver for jer til 97.303 kroner. Det tal og det tal er i princippet akkurat det samme, når renten er 2,5%. Så beløbet er akkurat det samme med 2,5%. Sagt på en lidt anden måde, I kunne også bare have sagt, det her tal, sådan her, gange med 1,025 opløftet i fjerde. Sådan der. Og så får I 107.404 i stedet. Så det er akkurat det samme. Men det er meget vigtigt, når man, hvad hedder det, at man, altså, man har nogle beløb her, og man kan ligesom føre dem frem i tiden, og man kan løse dem tilbage i tiden. Og ja, det er faktisk det, som det sidste her går ud på. Og det skal vi jo snakke meget mere om her de næste gange her. Fordi det, vi skal snakke om, nemlig i de, og nu er vi faldet for i dag, men det, vi skal prøve at snakke om i de næste perioder, det er, når vi har et investeringsprojekt, og der skal vi nemlig prøve at finde ud af, hvor meget er værdien af det, hvad er værdien af det investeringsprojekt? Og det kunne akkurat lige så godt være min søn, det her princippet. Altså, man kan forestille sig her, altså vi har et investeringsprojekt, 15.000 giver det mig i cashflow det ene år, næste år giver det 21.000, det er i hvert fald det, vi forventer, det er altså svært at spå, men det er vores bedste bud om fremtiden på vores projekt her. Og hvis vi har en intern rente på det projekt, som vi siger 2,5%, det er meget lavt, det er alt for lidt normalt, ja, så kan vi finde ud af, hvad er netværdien af de her cashflows her. Og hvis investeringen den var mindre end 97.303, så er det en god investering. Og hvis den ikke, og hvis den er højere end det der, så er det faktisk en dårlig investering. Det er faktisk sådan, hvor man bedømmer investeringsprojekter, sådan som man skal gøre det. Det er faktisk at prøve at sammenligne det og beregne den her nutidsværdien af beløbet. Fordi nutids, man starter ud med en investering, der siger, den er minus 110.000, og så får man det her cashflow af den investering her. Så det er nogle penge, der går ud af kassen, det er nogle penge, der kommer ind af kassen. Så vi skal prøve at bedømme her, om det her det er en god investering. Og det, i det her tilfælde her, hvis renten var 2,5%, ja, så ville det være en lort investering. Det kan vi næsten se her, fordi 97.000 er mindre end 110. Men det er det, vi skal prøve at snakke om næste gang. Ja. Det kalder vi investeringsteori, og vi skal prøve at kigge på, hvordan det forløber. Så derfor er rentes rente rigtig vigtig som udgangspunkt for det. Og så tror jeg, at de fleste vil synes, det er relativt til at finde ud af. Yes. Giver nogen mening? Ja, det gør det. Det er godt, det er godt, Trine. Men det er sådan, man gør i erhvervslivet. Det er princippet. Så den formel der, I kan nok se, den er meget vigtig. Ja, jamen så ses vi. Der går jo lang, lang, lang tid til. Så I har masser af tid til at begynde at læse i bogen. Og vi er jo inde i en ny bog, som I sikkert har opdaget. Og der står det også i. Det kan godt være, at tingene står en lille smule anderledes i sådan et lidt ældre. Og den her, jeg tror, den er her. Strategisk investering og finansiering. Men der kommer der også lidt mere kød og blod på. Så det er også en udmærket bog at slå op på at have, når man skal investere i det ene og det andet. Ja. Så det er det, vi er i gang med nu. Og det er faktisk bare kapitel 1 og 2 her, vi har kigget på. Måske delvis 3. Ja. Godt. Vi ses om, hvad bliver det, 3 uger? Der er lang tid til. I kommer til at savne mig. Håber jeg. Yes. Ellers noget? Vi siger tak for i dag. Tak for det. Tak.